Det her er episode 19, Store muskler uden krudt, naturlig bodybuilding med Daniel Risgaard. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerte, kost og sundhed på en nuanceret måde, uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jakob Biermann fra Maxer.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Daniel, velkommen til. Tusind tak. Eller Morten Daniel. Morten Daniel. Risgaard, som Frederik har sagt, at jeg burde at italesætte dig. Hvad går der ud på det? Hvorfor? Er det fra Ibsen, eller hvad? Ja. Selvfølgelig. Ja. Hvorfor er Morten ikke på, på Instagram? Jamen, det er sjovt. Det er sådan en, først og fremmest tak. Tak, fordi jeg var med. Jeg tror, det var, jeg har en tip-tip oldefar, som hedder Morten. Mm-hmm. Og så skulle jeg hedde det. Og så, vi var i sin tid Jehovas vidner, så man bliver ikke døbt, før man er 17 år eller sådan noget. Så jeg, egentlig hed jeg Morten Daniel Risgaard, og så var det sådan bare blevet sådan en familieting. Min mor hed Edith Penina Risgaard, vi blev kaldt Penina. Min far hedder John Thomas Jensen, og hedder Thomas. Så jeg tror, det er sådan, ja, jeg ved ikke rigtigt. Så dengang jeg så valgte, så gik vi ud i Jehovas vidner, og så skulle jeg døbes, før jeg kunne blive konfirmeret for mine penge. Så valgte jeg bare at blive døbt. Så tænkte jeg, det var sådan en tradition, jeg ville sådan holde lidt ved lige. Så jeg valgte faktisk selv at blive døbt Morten Daniel Risgaard. Og problemet er, at i gymnasietid og altid sådan nogle offentlige sektorer, så er sådan Morten, og jeg reagerer ikke. Det var sådan, Morten. Så, nå ja, det er mig, det var mig. Ja. Så det er sådan lidt... Vi har skåret ind til benet. Ja. Og holder os til Daniel. Jamen, så har vi fået det på plads. Også, jeg undrer mig lidt over det. Vi skal tale om naturlig bodybuilding. Ja. Og... det er der jo ikke så mange andre, jeg kender til herhjemme, som vil være oplagte bud på end dig. Så det er jeg jo glad for, at du ville komme herind og tale om. Og jeg tænker, at vi skulle måske prøve at dykke en lille smule ned i til at starte med at prøve at uddybe lidt, hvad er det her naturlige bodybuilding for noget? Og så når vi har gjort det, så høre lidt mere om din rejse ind i naturlig bodybuilding. Også fordi det jo bliver relevant på den måde. Men altså sådan, udover at naturlig bodybuilding vel helt grundlæggende er bodybuilding uden krudt, kunne du så ikke prøve at lægge et par ord mere på det? Jo. Altså, jeg tror først og fremmest naturlig bodybuilding, men man bare siger bodybuilding, så det er jo egentlig bare kropsbygning. Så der er ingen forskel på, om du, altså ligegyldigt hvem du er, så handler det om, at du prøver at bygge en eller anden form for fysik. Nogle ser det lidt som værende et kunstværk, ligesom en maler et billede, at man bygger den her krop, og det gør man igennem et udvalg af øvelser. Det kan være, at du står og mangler en, det kan være din ryg, den ikke er symmetrisk, så prøver man at... gør den symmetrisk. Det kan være, at du har for små ben, så træner vi mere ben. Så man prøver sådan at forme kroppen, så man får den der symmetri. Der, næsten det der græske ideal. Det der, de der græker og statuerne. Ikke? Man prøver sådan at komme til at ligne noget lignende. Og helt det, jeg startede i sin tid med at træne, der, jeg tror, jeg startede, jeg var omkring 14. Min mor trænede rigtig meget i sin tid. Og der var en periode lige før det, hvor hun var kærester med en, hedder Morten. Han hedder Morten René Pedersen. Og Morten, han er, jeg tror, han er fyldt 61 her for nylig. Og han har altid været naturlig. Og jeg synes bare, han så flot ud. Han har store muskler og sådan meget autentisk. Og egentlig også det der med, at han var så gammel, så at sige. Jeg skal bare spørge, hvad jeg siger. Men han holdt sig så godt. Han gik meget op i sundhed. Og jeg synes bare, det var helt vildt tiltrækkende, det der med at se ham og se, hvor godt han så ud. Så det var faktisk ikke engang Arnold og sådan de typer, der jeg så op til at starte med. Så gik jeg også begyndt at træne omkring 14 år, og så gik jeg ellers bare i gang derfra, og så, ligesom, så fandt jeg bare ud af, at jeg responderede faktisk ret godt på min træning. Og han havde ligesom sat standarden for, hvor jeg ville starte med at skulle hen, så jeg tror bare, jeg fortsatte bare den retning. Ikke? Så det var sådan, jeg sådan blev introduceret til naturlig bodybuilding. Det var, jeg kan huske, han snakkede om det der med anti-aging, gik han meget op i. Med, at man spiser sundt og noget med nogle frie radikaler og der var nogle ting. Nogle ting, jeg efterfølgende stiller spørgsmålstegn ved nu. Men det er fundamentet i det med at bygge på sin krop som et projekt måske næsten. Ja, og så gør det på en sund måde. Det var egentlig bare det, tror jeg. Og hvad er naturlig bodybuilding? Hvad er det for noget? Jamen, naturlig bodybuilding er lidt sådan en niche, tror jeg. Det er lidt ligesom de her rebeller, hvor man, hvordan kan man bedst forklare det? Det kunne være, at der er, I skal ud og køre på motorcykel, og så er der en del af gruppen, der vil køre på cykel. Det er ligesom om, det er også naturligt bodybuilder. Vi tager the long road. Ja. Og
forhold til bodybuilding-projektet, det her med at bygge en flot krop, så det er da dumt. Det tager længere tid. Sådan er det bare. Men jeg tror, det er, sådan, det er blevet lidt sådan en niche, det er blevet lidt sådan et community. Men sådan, vi tager den lange vej, og vi sådan, prøver på at gøre det på en måde, hvor, man, hvor det ikke går ud over ens privatliv. Og der er stadigvæk også nogle sundhedsmæssige fordele ved at træne naturligt. Altså, ja, som simpelt. Jo i hvert fald, kan man sige, for dem, som ikke kender så meget til det, jo er modsætning til, at bodybuilding i klassisk forstand jo er forbundet med et stort forbrug af forskellige medicamenter. Ja, præcis. Altså ja. Adskillige former for steroider og andre præparater, som skal enten hjælpe folk med at bygge mere muskelmasse, restituere sig bedre for træningen, tabe fedt osv. Og det er jo lidt det, du siger. Når man ikke gør brug af det, så tager det jo meget længere tid. Ja. Altså som udgangspunkt tager det i hvert fald længere tid, ikke? Ja. Og jeg tror egentlig bare, jeg ved ikke, naturlig bodybuilding er blevet sådan en, jeg startede ud med at tænke, jeg vil træne naturligt. Og i starten, når man træner som 14-årig, så er det jo fordi, man tager et valg og siger, jeg tager ikke steroider, man har bare lige tænkt på det. Altså, man sådan, altså det var, jeg blev først introduceret for, at der overhovedet noget, der hed steroider, der var omkring 18. Så de første mange år træner man bare. Og der synes jeg faktisk, at jeg fik gode resultater. Jeg begyndte allerede der, og jeg havde faktisk min første klient, der var 15, en hed Pernille, som jeg skulle hjælpe med at tabe, og hun skulle tabe sig. Så var jeg jo eksperten, jeg havde trænet et år, så jeg startede tidligt, ikke? Men jeg tror først, da jeg sådan blev ældre, at jeg blev, så begyndte jeg at se de her bodybuilding-magasiner, og det sjove er, at der er en YouTuber, der hedder Matt Ogus, som også er naturlig bodybuilder, og han er sådan en, anset for at være en manlet, han er en af de her gutter, du ved, han er ikke særlig høj, men når du ser på ham uden trøje på, så ser han bare helt vanvittig ud. Og med Douglas, jeg så mange af hans videoer, også en, der hedder Chris Jones, og de snakkede nemlig om det her med natural bodybuilding. Og det synes jeg bare var mega tiltalende. Og de snakkede om macro-coaching, altså FFH og macros, og alle de her ting. Så det var sådan en alder 18, blev introduceret til alt det der. Og tænkte, fedt nok, altså de har opnået det her naturligt. Det vil jeg gerne. Og så gik jeg ligesom den vej. Og så det var noget af de første inspirationskilder? Ja, det tror jeg. Ja, for jeg var godt klar over, når jeg så Arnold og dem, og jeg så de her Flex Magazine, så jeg var godt klar over det der. Det er ikke, det var, der var noget galt. Sådan ser folk ikke ud normalt. Nej, fordi det er jo det, man meget bliver eksponeret for. Mm. Altså sådan alt, der hedder, vel næsten ikke kun bodybuilding, men næsten også fitness, så er det jo i magasiner og på de fleste hjemmesider for de fleste kosttilskudsvirksomheder. Ja, ja. Og så kunne man sige, og desværre også for mange coaches, så bliver det de her steroidfyldte folk, som er jo meget ekstreme. Og derfor kan man jo også hurtigt komme til at koble de to ting. Ja, præcis, præcis. Men sådan, hvorfor er det vigtigt, det som du selv også sagde, før vi startede det der med, om man er natty eller ej? Ja, præcis. Jeg tror, jeg havde lige den her snak her forleden dag, Frederik Ibsen, min kammerat, som lige er blevet verdensmester i naturlig bodybuilding. By the way, Frederik Ibsen, kæmpe cadeau til ham. En af mine absolut bedste kammerater. Vi sad og snakkede, og det sjove er, at vi har nogen i vores vennekreds, som er helt åbne om, at de der steroider. Og de havde så sagt til Frederik, hold kæft Frederik, du ville være hjernedød og god, hvis du valgte at tage noget. Altså det sagde de bare til ham. Du kunne blive mester Olympia. Og nu er de der ting, jeg har også fået det fortalt mange gange. Og vi sad i personligt trænerrummet, der i fitnessstudiet Anders, og sad og snakkede sammen. Og så snakkede vi om det med, at folk siger sådan til os, hvor vi jo sådan, jeg tror, man er kommet til et punkt, hvor man lægger faktisk ære i, det vi har opnået lige nu, det er faktisk ret godt i forhold til, at vi er naturlige. Hvis vi skulle, lad os sige, man skulle konkurrere med dem. Lad os sige, man valgte at gå den vej, og miste Olympia, og det gik op for en, okay, før jeg kan være med, skal jeg tage det videre. Så lige pludselig, så er man startet from scratch på den måde. Og så snart, lad os sige, man så gik i gang med noget, så alt det, man har opnået indtil nu, det vil blive set igennem fingrene. For folk vil sige, nå jamen, det er jo lige meget, for nu tager du det videre. Så de vil måske ikke anerkende alle ens arbejde indtil nu. Så jeg tror bare, det er sådan et valg, vi tog i sin tid, at sige, vi gør det naturligt, så ser vi, hvor langt vi kan tage det. Og han har trænet i 10 år, og jeg har trænet i 10 år. Og det er sådan, nu kan vi se, okay, der er faktisk folk, der skriver til os, ej, hvor er det fedt, at I træner naturligt, og de kunne godt tænke sig at køre forløb, og hvordan gør I det? For jeg kunne også godt tænke mig at være naturlig ligesom jer. Så det er sådan, det er gået op for en, at det der, vi før valgte som bare sådan en principsag, at vi ville være sunde, lige pludselig kan man inspirere andre til at gøre det samme. Jeg tror, det er meget det, der sådan gør, at det betyder noget for mig. Det er det her med, at man sådan, vi kan rent faktisk inspirere andre til at gå den vej og sørge for at også tænke på, hvad kan man sige, helbredet. Det er jo i hvert fald også et spørgsmål, mange har det der med, hvad kan man opnå
uden at tage det videre. Jeg har da fået, i hvert fald gennem årene, et par mails, hvor folk spørger, for eksempel, jeg kunne godt tænke mig at se ud som ham her, uden at tage det videre. Hvor lang tid vil det cirka tage, eller er det realistisk? Og så er det måske et billede af Jay Cutler. eller Ronnie Coleman, eller en af de der, du ved, Heath, som står på Sikkerhusen. Det er 12 års forløb, der. Ja, det er sådan lidt. 12 år. Det vil sige, det der, det kommer du aldrig til at ligne. Det er jo der, hvor at der mangler jo også et indblik for mange i, hvad det overhovedet vil kræve, fordi tager man en gennemsnitlig dansk person, som selv hvis de brugte alle de steder, de overhovedet måtte og kunne og ville, og så ville de aldrig komme til at se sådan ud, fordi der jo også er et stort element, der hedder genetik, og det gælder selvfølgelig uanset om det er naturligt eller ej. Men der ligger jo noget af det her med magasinerne og med udbredtheden, eller den manglende udbredthed, kunne man sige. For eksempel, jeg kender, vil jeg nok sige, ikke nogen store, altså sådan kendte, bedre ord, kendte naturlige bodybuildere, men jeg kender jo flere af dem, som er profe i FBB, Mr. Olympia. Hvordan kan det være? Ja, det er sjovt, fordi vi sad og jokede lidt om det. Da Frederik var til verdensmesterskaberne, det tog 17 timer fra prejudging, altså forbedømmelserne. Alle mand kom igennem, så skulle man i finalen og så videre. Og på videoen, da jeg så livestreamen, da Frederik han fik sin pokal, og han vandt, gjorde han sådan, satte han på gulvet, og så gik han. Det var sådan. Og så var vi sådan, what the hell, hvad sker der, mand? Og vi sad og råbte og skreg herhjemme, og alle postede på stories og så videre. Ikke? Og så sagde han, dude, folk de sad i publikum, og de sad bare og sov. Halvdelen af arenaen var tom. Så det er sådan, jeg tror ikke, det er en publikumssport. Nej. Det er, fordi det er jo lidt mere middelmådige mennesker. Faktisk typisk dem, som vinder naturlig bodybuilding konkurrencer, er ikke typer som jeg selv, som er store. Det kommer du ret langt på, fordi niveauet af fedtprocent, hvor lave fedtprocenterne er så ekstreme. Bedste eksempel, en hedder AJ Morris, som er en ung fyr. AJ Morris, ja. Og han er ikke specielt stor. Ikke noget vanvittigt overhovedet, intet ekstraordinært. Du vil ikke være i tvivl om, han er naturlig. Men han er så strikt og så dygtig til det med kost, at han bliver så markeret. Jeg har aldrig set en IFBB være så markeret som ham. Det er sådan, altså ballerne ligner fuldstændig savsmuld, ikke? Og så naturlig bodybuilding er blevet lidt en diætsport. Det handler bare om, hvem kan være hårdest på diæt. Hvem kan være så markeret som bare fanden. Og det er bare folk, når de ser en mand komme gående, der vejer 69 kilo, og han siger, han er verdensmester i bodybuilding, så tænker man, what? Ja. Jeg tror fra her fra Danmark, så er det bare sådan, at de synes ikke helt, det er så imponerende. Nej, og hele bodybuilding, kan man sige, som helhed, er jo ikke en sport med så bredt appel, altså for herre og fru Danmark. I forvejen. Ikke? Så det er jo lidt sådan en niche i nichen, ikke? Fordi det, som er også størst herhjemme, er jo, hvad hedder det, DBFF? Ja, newcomer, ikke? Altså newcomer, og så DM osv., som man jo godt kan tillade sig at sige, at størstedelen af dem, der deltager, de bruger forskellige ulovlige præparater. Ja. Så er der helt sikkert jo enkelte, som ikke gør, men størstedelen gør helt sikkert, ikke? Og det er lidt noget, som bare er sådan en almengyldig sandhed, som alle accepterer. Ja, og faktisk, det er en del af gamet. Ja, og det er sjovt, hvordan jeg har fundet ud af, at det er jo egentlig helt normalt. Altså nu har jeg oplevet, nu kan jeg jo bare sige som det er, at jeg har jo været backstage mange gange, og jeg synes faktisk, at Dansk Bodybuilding Forbund gør et godt arbejde i at få bodybuilding frem. For jeg kan godt lide sporten, det der med at bygge en fysik, og jeg synes, det er fedt. Men jeg kan jo bare sige, hvad jeg har oplevet backstage og så videre, at jeg oplever, at folk ikke lægger skjul på, at de tager det videre. Altså sådan helt åben snak, om, hvad gør du så? Og sådan. Og jeg har jo været til, siden 2014 har jeg haft atleter med hvert år, og jeg har sådan en virksomhed, som hedder Team Ren Fitness. Og folk ved godt, vi er naturlige. Og der var lidt en sjov seance. Det der skete, det var, at jeg havde en, der hedder Lasse Køjs. Og Lasse, han er godt bygget, flot mand. Lige så godt, sådan lidt skam, samme skæg som dig. Flot. Ja, flot. Og Lasse, han er ikke nogen speciel genetik overhovedet. Helt average, han er bare en hard worker. Altså, jeg har haft ham som klient i 4,5 år i streg. Men han var meget, meget ribbet, for han var meget dedikeret med sin kost og sin cardio. Og han står backstage, og han er junior bodybuilding-klassen. Og så er der, jeg tror, det er 7 andre end ham. Og så en af de andre siger til ham, du er naturlig, er du ikke? Med det tryk. Og så sagde han, jo, jeg er naturlig. Fuck, man, godt gået. Hvor lang tid har du været på diæt? 28 uger. Hvor meget har du smidt? Jeg har smidt 15 kilo. Shit, man, jeg har været 8 uger. Og så Lasse, han stod, what? Og de stod og snakkede, så videre, ikke? Så jeg, for respekt for det, det går naturligt, så videre, du er på Daniels team, ikke? Ja, det går nok, okay, var det lidt hårdt,
Og så går de op på scenen, og så alle dem, der lige har snakket med dem, de placerer alle sammen foran ham. Ja. Og det er junior bodybuilding. Og Lasse er i god form. Og det var så sjov en oplevelse, for så kom han ned og fortalte det, og han var selvfølgelig lidt femte plads, han ville godt have haft lidt bedre, men det var det her. Fik en DM-kval og sådan noget, men fortalte mig det her, og jeg tænkte bare, altså det er så sjovt, ikke, at de siger... Det er jo en værdig oplevelse på den måde, ikke? Altså ja. Som sådan i, hold da kæft, det skulle godt... Er du naturlig, ja. Men det er jo som om... Som om, at det er unormalt. Det bliver, ja. Jamen, det er jo det, der bliver unormalt, og ja. Det bliver ligesom noget ekstra. Ja. En ting er, at du har været på diæt, som man jo heller ikke skal tage fejl af, uanset om man er på noget rejse, så er det jo hårdt at komme i sceneform, og der skal hårdt arbejde til med både træning og kost osv., men det er selvfølgelig et helt andet game at gøre det rent. Ja. Men, og det lyder jo som om, der så også er noget anerkendelse fra dem, som, det synes jeg, så var fedt. Som var fedt, ja, ja. Jo så det også at sige, fedt, ja. På den måde i hvert fald, ikke imod det. Men hvis vi skal gå lidt videre med det her naturlige bodybuilding, hvad skal der så til for at blive god i bodybuilding? Du talte lidt om symmetri og sådan noget før, så måske kunne du uddybe lidt om, hvad bliver man bedømt på, som gør, at man ligesom kan placere sig bedre, for eksempel? Ja, jamen altså for eksempel så i bodybuilding, det du gør, er, at du kommer ind til nogle bedømmelser, hvor I står typisk et sted mellem 6-12 mand per klasse. Og så dommerne vurderer jeres frontposeringer. Der står man bare med fronten til afslappet. Man spænder i alle muskler, sideposeringer, og så har man nogle bagsideposeringer osv. Og så går man igennem sådan en muskularitetsrunde, ligesom normal bodybuilding, hvor de ser en side chest og en mave-lår-posering osv. Og så vurderer de så, jamen, hvem er mest symmetrisk. Så det handler om, er der sammenhæng mellem højre arm og venstre arm. Og hvis der nu er en person, der har kæmpe arme, men han har ingen ryg, så bliver det også talt ned. Så det er vigtigt, at der er symmetri. Så man har sådan en helt klassisk V-form. Nogle kalder det også X-frame, at man har så lårene med. Og så går det også ud med at lave 5% ryg. Jamen den, der er mest defineret, det får han også point for. Og så er der også muskelmasse. Hvem er mest muskuløs? Sådan noget størrelse. Ja. Så det er egentlig fuldstændig ligesom normal bodybuilding, hvor at man ikke tester for stividerne. Forskellen er, til naturlig bodybuilding show, der skal du i urinprøve. Så du skal først lægge en urinprøve. Nogle af showsene skal du også lægge en blodprøve, og så alle showsene skal du igennem det, der hedder en polygraftest. En polygraftest, det handler om, at du kommer ind, og så skal du sidde med elektroder på fingrene, og du sidder også ovenpå nogen. Nu var jeg sidst til den 2014, det var noget tid siden, men og så skal du svare på en masse spørgsmål. Og så den her computer, det er jo egentlig, den skal så se, hvordan du reagerer, hvordan din puls reagerer, når du svarer på nogle spørgsmål. Så først så stiller den nogle spørgsmål, hvor den ved, at du skal svare ja, men hvor den vil have dig til at svare nej. Så du skal med vilje lyve, for den reagerer. Nå, men hvad gør hans puls, når han lyver? Hvad kunne det være, for eksempel? Det kunne være, er dit navn? Og så, hvis man hedder Morten, og så, man siger, så skal man sige nej. Nej, det er det ikke. Så siger den, nu lyver han, så sker der det her. Og så er der nogle spørgsmål, hvor han skal svare ja. Om du elsker din mor, eller hvad det nu er. Håber man gør. Ja. Så måler den, hvad er forskellen på, når han lyver, når han ikke lyver? Og så prøver den at se, så kommer der nogle spørgsmål, har du nogensinde taget præstationsfremmende midler? Og så svarer man, og så kan på den måde, så kan den se, og det er mega lang tid. Altså, det er sådan, du sidder og svarer på de samme spørgsmål, dybdegående spørgsmål i en halv time i streg. Så man sidder sådan og sveder lidt. Og sådan, ja, sådan lidt, ja, bange for at svare forkert. Ja, man er bange for at tænke på, hvis den opfanger et eller andet. Ikke? Ja. Man sidder og tænker, kender du til nogen, som er ligesom blevet diskvalificeret på baggrund af den type løgndetektor-test? Altså, jeg ved... Da jeg stillede op i 2014, der kom alle igennem. Jeg så til gengæld, jeg mener, der var noget her til England. Der var, jeg tror, der var en, der blev smidt af jer simpelthen. Men det var ikke i løgndetektoren faktisk. Jeg mener faktisk, at det var noget urin. Okay. Ja. Og mere det der med, ligesom, er der faktisk nogen, som så ligesom bliver... bliver taget. Ja, og det var der simpelthen. Ja. Så det synes jeg var ret fedt. At der er faktisk altså ikke fedt, at de bliver smidt ud, men fedt, at der er en konsekvens. Ja. Det er jo altid lidt et tosidigt problem, når der bliver taget nogen. Det er jo godt, fordi det viser, at systemet jo på en eller anden måde virker, og det er jo negativt, fordi der er nogen, der har prøvet at snyde. Ja, præcis. Den her fordeling mellem symmetri, størrelse og fedtprocent, er det en tredeling helt ligeværdig 33-33-33? Ja, typisk. Men i naturlig bodybuilding, der handler det om, hvorhenne. Hvis du er i England, der går de meget op i fedtprocent. Jeg har set nogle helt latterlige ting. Frederik for eksempel, han vandt verdensmesterskabet, men til det internationale i England bliver nummer 2. Ja, okay. Det var lidt mærkeligt, men det var fordi ham der blev nummer 1 i England, blev nummer 5 til verdensmesterskaberne. Okay. Så i USA har de vægtet muskelmasse højere og symmetri, ja. Hvor i England der handler det bare om at være sådan helt knastør at se på. Ikke? Ja. Men er det fordi det er forskellige forbund? Samme forbund, men forskellige dommere.
Okay, så det er jo endnu mere mærkeligt. Mega svært, men sådan er det bare. Det sådan er det nogle gange. Det er ligesom at spille på hjemmebane eller et eller andet. Det, selvfølgelig. Ja. Men hvad skal der så til? For, altså, kunne du komme med nogle forskellige ting? Hvad skal der til for at være en god, naturlig bodybuilder? Ja, jeg vil sige, det er ingen gider at høre om vedholdenhed. Vedholdenhed i det omfang, som du lige spurgte mig om, jamen Daniel, hvorfor træner du stadigvæk kl. 11 om aftenen, hvis du ikke har et mål som konkurrence? Og jeg tror bare, det er, for mig set handler det om, at nu har jeg sat mig derfor, og jeg ved, hvad det kræver. Og jeg ved, at som naturlig bodybuilder, typisk så peaker man i midten af 30'erne. Jeg er kun 24, men lige nu er det typisk i den her alder, men de er 20-30, men det er rigtig god vækstpotentiale her, ikke? Så det er sådan, jeg vil ikke spilde den her periode, hvor jeg har en masse potentiel vækst. Så jeg tror bare, jeg vedholder og sørger for, jeg skipper ikke min træning, og jeg sørger for at track mine kalorier. Jeg ved i hvert fald, jeg får nok. Om jeg lige spiser en hotdog ekstra, det er ikke noget problem. Se det store billede. Hvad får du trænet? Er du sikker på, at du træner hårdere i år, end du gjorde for i år? Træner du hårdere igen næste år, så sådan over tid bliver stærkere, over tid bliver bedre til det, du laver. Får du nok søvn, og får du spist nok. Så jeg tror, naturlig bodybuilding, når man får en mail om, hvornår kan jeg se sådan her ud? Allerede der, så er det sådan, hey, det er jo, det kan jeg ikke garantere. Det kan jeg simpelthen ikke garantere. Jeg ved, at hvis du ligger arbejdet, lad os sige, at jeg har dig i et halvt år, så kan vi track, hvor meget kan du opnå på et halvt år med det her, den her form for fokus. Og så kan vi jo bare gange op. Ja, velvidende om, at desto ældre du bliver, desto sværere bliver det. Ja, og jo mere erfaren du bliver, desto langsommere går det. Præcis. Så jeg tror, vedholdenhed. Ja. Og så måske også finde sig tilfreds med, at man måske ikke kommer til at ligne Jay Cutler med det samme. Siri, og så følger med. at man skal sætte standarden op efter, man skal være realistisk, men man skal også være ambitiøs. Ja, så noget med, hvem sammenligner man sig med? Ja. For eksempel andre atleter, som tager noget. Ikke? Og det er jo der problemet er nogle gange, tror jeg også, at især også den anden vej. Lad os sige, du ser en atlet, som tager det videre, men han har måske ikke styr på sin kost. Mm-hmm. Og så har vi ham her, som er naturlig, men han har haft styr på sin kost i 10 år, og ret god. Og de er måske cirka samme størrelse. Det kan også være, der er en genetisk forskel. Selvfølgelig. Så drager man hurtigt konklusionen, at ham herover, hvis han tager noget, så tager ham her også noget. Mm. Så man skal bare i det hele taget lade være med at sammenligne sig. Det er et helt andet game. Jeg ser ikke ned på folk, der tager det videre. Det er bare vigtigt at vide. Det er bare en helt anden sport næsten. Ja, det bliver noget helt andet. Og det er jo selvfølgelig, det er jo folks eget valg. Ja. Altså i sidste. Men der er jo noget i det der. Det eneste problem, jeg har med det, er, når folk proklamerer, at de er rene, men ikke er det. Det er det største problem. Og det er jo, og det er næsten det værste, ikke også? Fordi så står man i en situation, hvor at fordi den her idiot her, han følger, at han skal, hvad kan man sige, reklamere. Han tror, han kan vinde noget på at sige, at han er naturlig, selvom han tager krudt. Men så også andre, der er naturlige. Jamen, vi ligner jo pisse forhold til ham. Præcis. Ja, ja. Og når så skaber det noget tvivl, når han så bliver taget, så er det sådan, præcis. Jamen, er alle så på steroider, ikke? Altså, så det har jeg har virkelig døjet meget med det der med folk, sådan, altså sammenligner for eksempel mig med andre, som så har taget noget, som er blevet taget i det. Hvor sådan, jamen, hvordan kan du være så stor med ham her? Han har taget noget, hvor jeg sådan, ja, det er man kan jo sige, der er jo lidt i hvert fald sådan det der med, der er jo et forskelligt udgangspunkt, ikke? Så der er noget genetik med, hvor starter man, når man træner. Så er der noget genetisk i det respons, man får på træningen, ja, som er forskelligt for folk. Og så tror jeg, lidt som jeg synes, du har sagt mellem linjerne, at når man ikke er på noget, så bliver man på en måde mere tvunget til at optimere på alt muligt andet. Hmm. Så hvis man nu ikke er på noget, så bliver man måske mere tvunget i gåseøjne til at gå mere op i sin kost, gå mere op i sin søvn, optimere mere på, hvordan man sammensætter sit træningsprogram. Præcis. Altså på den måde prøve at vende og dreje hver en sten for at få et bedre resultat. Ja, for vi har kun de knapper. Fordi det er de eneste ting, der er. Ja, præcis. Altså ja, at justere på, ikke? Mm. Og så kan man jo sige, for alle, om man er på eller ikke, betyder genetikken jo selvfølgelig altid noget. Mm. Både for, hvor man starter, hvordan musklerne ser ud, hvor hæfter de, ja, hvordan ser peaket ud, hvordan alle mulige forskellige ting, ikke? Ja. Men det kan man bare ikke ændre. Nej, det er jo det, og det er også derfor, jeg hader genetik-snakken. Fordi hvis jeg har en atlet, der kommer til mig, som måske ikke har den bedste genetik, så vil jeg sige til ham, du skal vide, at det bliver nok ikke muskelmassen, vi vinder på. Men når jeg ser naturlig bodybuilding, det er ikke altid de store, der vinder. Det er faktisk dem, der er mest ridtede. Mm. Så nogle gange, så jeg kan slet ikke lide genetik-snakken, fordi vi kan ikke gøre noget ved den. Så hvorfor overhovedet går vi det? Hvorfor ikke bare sige, okay, men vi kan gøre det bedste, vi kan. Mm. Og det kan være, at genetikknappen, den knap, du har, den er ikke sådan helt vildt markant. Den er ikke særlig god. En helt vildt knap. Ja. Men til gengæld, så er du helt vildt vedholden. Ja. Ham her, der er genetisk vidunder, men han slækker, fordi han har det fornemt. Det kan være, at du faktisk kan komme op på siden af ham i hvert fald.
Så ved at være vedholden og have tålmodighed til netop, så det er, at blive ved med at bygge på. Det er jo det. Så det, man, det er nemlig, og det er faktisk essensen af det, tror jeg. En naturlig bodybuilding handler om, at vi har ikke stividerne. Så søvnen, den skal spille 6-8 timer om natten. Det er sådan et godt sted at være. 8 timer er faktisk bedre. Sørg for, at man ved, hvad man prøver at kroppen. Så det kunne være, at man trackede makroer, protein, fedt, kulhydrat, træningen. Jeg kan godt lide, at man kan prøve at undgå at lave det, jeg kalder tombola-træning. En gang imellem synes jeg også, det er fedt at bare gå ind og lave en random træning, fordi det er sjovt. Men som udgangspunkt, hvis du i sidste uge løftede 5 sæt af 5 med 100 kilo i back squat, og i næste uge, der kører du et helt andet program, og det kan være, at 5 sæt af 5 herovre, det er 2,5 tons. Og det, du sammenlagt her har kørt, det var måske 3 sæt af 10 med 70. Jamen, så ender du med, at det her, det er faktisk kun 2,1 tons. Det er faktisk mindre volume, end du gjorde i forrige uge. Det er svært at lave fremskridt der. Hvis du kan sikre, at du konstant har volumeøgning langsomt over tid, og du sikrer dig, at du tracker alting. Hvad tog jeg i fjerde sæt af min side races i forrige uge? Der tog jeg 10 indsatser på 10 kilo. Okay, så skal jeg i hvert fald have 10, måske 11 i det. Så man sørger for alle variabler, der kan være for at få fremskridt. Den bruger vi og ser, om vi kan ramme. Og det er sådan en naturlig bodybuilding. Det ender det med at være i hvert fald. Jeg kan bare mærke på mig selv også, at, og mine atleter, at det bliver sådan et træning af fokus. Det bliver sådan, at kosten den kører mig, søvnen den kører mig. Ja, fordi den er mere automatiseret. Det er mere ens, mens kosten har mindre brug for variation, der har træning jo netop brug for en kontinuerlig udvikling. Præcis, ligesom styrkeløft. Ja, hvis du træner, det plejer jeg jo nogle gange at sige det der, men hvis du har sådan en tanke om, at dødløfte den der laver med de grønne skiver, så er der noget galt, ikke? Fordi det skal gerne skifte farve over tid, ikke? Og der skal komme flere skiver på osv. Så man skal helst ikke have de der regler. Nå, men du ved, sådan nogle har jeg mødt mange af igennem tiden. Og det er jo ikke noget ondt om det, men det er jo mere, at man netop progressionen, den er vigtig. Ja, præcis. Hvilke andre ting skal der til for at blive god i naturlig bodybuilding? Jeg tror, naturlig bodybuilding, nu har vi vendt det her med, men i forhold til træning, at man skal sørge for at have en form for progression. Og hvis man skulle gå lidt mere i dybden med det, så ligesom man behandler styrkeløfter, det ved du om nogen, så kører man noget procentudregnet træning. Og det gør jeg faktisk med alle, selv mine bodybuildere. Så vi har altid, hvis man har et træningspas, så deler man typisk øvelserne ind i A, B og C osv. Så kan det være, at man kører noget accessory, nogle køvelser, nogle side races og sådan noget. Men A-øvelserne prøver vi at holde os til de her compounds, det her som squat, dødløft og bænkpres. Jeg kan faktisk godt lide at bygge træning op omkring dem, ligesom hvis de var styrkeløfter. Så lad mig tage Niklas. Jeg har en atlet, der hedder Niklas. Han er virkelig stor potentiale inden for naturlig bodybuilding. Niklas Munk, skud ud til ham. Og Niklas, han er rigtig, rigtig stærk i dødløft. Fedt, så har vi fokus på dem. Så fokuserer vi på, det kan være, hans max er 230 kilo. Et eksempel kunne være, at man kører måske en progression. Det kunne være, at han kører en 5, og det er omkring 85%. Det kan være 4 sæt af 5 på 80%, og så over tid hæver vi procentsatsen. Måske sænker ham i reps. Klassisk intensificering. Så vi egentlig har noget forbestemte vægt, der han skal ramme. Så han ved, når han går ned. Nå, i dag skal jeg køre 5 på 170. Og så gør han det. Og der kunne han måske godt tage 8 reps og gå all out til failure. Men så vil han måske ikke kunne gøre det i 4 sæt. Det er noget helt andet. Og så vil han måske også stagnere, hvis han bare gjorde det hver uge. Ja, så det ene problem, når du siger, at han vil ikke kun gøre det i flere sæt, vil jo være, at den samlede volumen bliver lavere. Ja, og det er der ret god dokumentation for, det er jo det. Så vil, at failure-træning vil gøre. Og på lang sigt, det der med, det vil være sværere at lave progression, bare for at man ligesom kan følge med i, hvad vil være tankerne bag det. Så det kunne være nogle af argumenterne for netop at have en plan. For eksempel, ja. Og jeg tror også, at det er vigtigt også at sige som bodybuilder, og nogle gange kan det godt være sådan, ja, vi går bare ind og squeezer og går til failure, men jeg kan godt lige se det sådan i store billede. Hvis det er dit max her, du er stærk, du kan løfte det her i squat nu, så skulle vi i hvert fald, når vi kommer til det her punkt i din karriere, gerne være lidt stærkere, selvom det er bodybuilding, fordi jamen, altså, styrke og muskelvækst har også en sammenhæng. Og hvis du bliver stærkere i squat, det kan være, du bliver 20 kilo stærkere i din 1 RM, så er du typisk også lidt stærkere i din 5 RM, måske også din 6 RM. 6-15 reps, det er jo der, vi plejer at placere hypertrofi. Så hvis den cirka, det er jo meget mere end det. Men det vil så sige, at jamen, hvis du kører for hypertrofi, så kan du godt med fordel have faser, hvor du fokuserer på at blive stærk. Fordi du kan bruge den her styrke til dit bodybuilding-arbejde. Og måske især det her med at måle styrken på din 6-15 RM. Ja, altså så det vigtigste for en bodybuilder vil være at blive stærkere i
bodybuilding rep ranges, kan præcis, man sige. Ja. Men som du også selv siger, så er det jo sådan, at hvis dit max er 200, så kan du løfte 150 mange gange. Hvis dit max er 150, så bliver det til præcis en enkelt. Det er det. Det er der ikke meget BVI. Nej, det på det. Den måde, ikke? Ja. Men det er jo også, det er i hvert fald en af de ting, jeg synes, man kan se udefra for mange, at kvaliteten af den træning, folk laver, er gennemsnitligt højere hos naturlige bodybuildere end hos folk, der krutter den. Enig. Der krutter den rigtig ofte, det er totalt generaliserende og selvfølgelig ikke rigtigt for alle, men noget jeg ofte ser er det her med, så bliver det bare meget små øvelser og maskintræning og ikke så meget store basisøvelser og få løftet noget vægt. Og det samme med kvaliteten og den teknik og alle de ting, som man er nødt til at gå op i for at have progression på lang sigt. Ja, enig. Det er så rigtigt. Jeg tror også, det er vigtigt for folk at indse. For jeg tænker også nogle gange, så hører man det her med, folk siger, nej, men hvis de krutter, så kan de træne, som de har lyst. Og jeg tænker, kan du forestille dig, hvis dem her, som rent faktisk træner rigtig, rigtig godt, hvis de nu tog det videre, ikke? Hold kæft, det ville blive godt. Altså. Yeah. Så jeg ser nogle gange naturlige bodybuildere og tænker, jamen, hvis nu nogle af de her atleter, der tog det videre, rent faktisk kiggede på nogle naturlige bodybuildere og så, hvordan de træner. Altså, de kunne virkelig benefit af det der. Mm. Jeg tror ikke kun, det er den naturlige atlet, der benefitter af compound-øvelser, og lidt højere frekvens på de compound-øvelser, og lidt mindre fire varianter af side race i kabeltårnet liggende. Altså. Det der. Og det er egentlig fint. Jeg kan faktisk godt lide det der, hvis det gør, at de føler det her med squeeze og bodybuilding og de her øvelser. Jeg synes jo egentlig, det kan jeg godt lide den del, for det er lidt ligesom det der med en skulptør, at du er jo fint. Ja, men du laver lige lidt bagskulder. Men det er jo det der med, er det fundamentet? Ja, skal vi starte med den? Eller er det krømlen, du ved, ikke på kagen, ikke til sidst? Det der med at finde ud af, hvad er det, det er bygget op af? Mm. Ja. Så der ligger noget i hvert fald i det her med selvfølgelig er der forskellige træningsrespons, men der ligger noget med, at høre jer der sige, med at have en plan, altså når vi taler det træningsmæssige. Så man har en plan, at rigtig mange, som jeg hører det, tænker jo, når det gælder større muskler, at det mest bare handler om at køre til failure hele tiden. Ja. Men at der ligger noget i stadig at have, kunne man sige, fornuftig træning. Ja, jeg tror også, det her med failure-træning, da jeg var yngre, nu jeg synes, det er træt at sige yngre, og så sammenligne mig selv med bodybuilder nu, men da jeg var yngre, der tænkte jeg meget, det er den last rep, that counts. Ja. Så det handlede om, at hvis jeg tog 12 reps, så de første 11, det var ligegyldigt. Det var den her sidste rep, der var den bedste rep. Det var den, der gjorde, jeg voksede eller ej. Det kan da godt være, det var godt, for så pressede jeg mig selv. Men jeg tror, der også er noget i at sige, okay, men lad os snakke volume, som er rigtig afgørende faktorer for muskelvækst. Chin-ups, eller pull-ups, bedste eksempel. Folk ved, hvis man er rimelig tung, man kan måske lige knapperne op tage 10 gentagelser i første sæt. Hvis du så går til failure i første sæt, så får du måske 7 bagefter. Hvis det var failure, så får du 5, og så får du 4. Det er 17, det er 22, det er 26 gentagelser. Hvis du nu havde valgt at køre 8, 8, 8, 8, som du ville have mulighed for, fordi du ikke gik til failure, så er det 32 gentagelser i alt. Og det er mere volumen, og det kan man jo godt sige til folk. Kan du se, at det her er bedre? Men alligevel så hører jeg, jamen du gik ikke til failure, så du pressede ikke dig selv. Men det er jo det der med, hvad er det, man fokuserer på. Der ligger jo en klar misforståelse i det. Ja. Men det er også der, hvor det er vigtigt, at nogle af de her forskellige ting, der har været tidligere, som har været for eksempel det der med, at det er vigtigt at med meget tunge vægte for at bygge muskel, og lette vægte for at shredde for eksempel. Ikke? Altså for at komme ned i fedtprocent. Der i ligger der jo måske noget af det, den nyere forskning peger på, at hvis man kører med meget lette vægte, så skal man jo faktisk gå enten meget tæt på failure, eller til failure. Ikke? Altså hvis man kører for eksempel over 20 gentagelser, 25, 30, 40 gentagelser, så skal man køre jo højere gentagelser, jo tættere på failure. Men det er Brett Contreras, noget med noget balle eller noget andet, så der skulle du i hvert fald de der glute, det der med elastikker og sådan ting, der skal du nemlig til failure, ikke for, for noget som helst. Men helt generelt bare for muskelmasse, kan man jo bygge muskelmasse med mange højere gentagelser, end man tidligere troede, men jo højere gentagelsen er, jo vigtigere er det, at man kommer meget tæt på eller helt til failure. Ja. Og jeg tror, der ligger noget i den forståelse, som man så har ført over på almindelig styrketræning i gåsøjne, altså 6-15 gentagelser, mere almindelige rep ranges, hvor forskningen jo ret godt viser nu, at du kan få lige så god muskelmasse med altså 1-3 gentagelser, måske 4 endda, i tanken, fordi du til gengæld jo så kan have en højere volumen, ikke? Og dermed kan man jo så få et andet fokus, og netop det med den stigende volumen over tid. Og der kunne man måske sige, hvis du synes, det her er en spændende snak, så vend tilbage til episode 13, hvor jeg har Anders Nedergaard på besøg. Ja, cool. Og så kan man jo lytte lidt mere med på den front der. Omkring progression i træningsprogrammer, både for styrke og muskelmasse. Ja. Jeg kunne tænke mig at vende en lille smule tilbage til det der med, hvad skal der til for at blive god i bodybuilding? Jeg har skrevet nogle forskellige ting, og nu kan jeg nævne et par stykker, så kan du lige du ved, markere, når der er en, du gerne vil byde ind på.
ikke? Altså det kræver meget tid, den har vi snakket lidt om, ikke? Ja. Det handler om at være tålmodig og vedholden. Det kræver meget disciplin, ikke? Og det er jo også noget med, at det tager længere tid. Det gør det jo selvfølgelig. Det tager jo selvfølgelig også disciplin og dedikation at gøre, selvom at man er på noget, men det går om ikke andet meget hurtigere. Vi har talt lidt om det her med, at det kunne være en se det lidt som en kunst, det her med, man ligesom Michelangelo, som har, hvad fanden hed den skulptur, hvor han har den her firkant, han skærer ind til, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, men det var der noget der. Hvad med, jeg tænkte på, det kræver en kærlighed, havde jeg skrevet. Ja, det forstår en kærlighed til sporten, eller til det her med finesserne og udbygget. Er det noget, der resonerer med dig? Altså ja, jeg synes, jeg kan i hvert fald godt... Jeg tror, i forhold til det her med kunstarten, så tror jeg, det er 10 gange nemmere at holde sig motiveret, hvis man tager sig videre på kunstarten. Fordi at så går det stærkere, og så kan jeg forestille mig, at man kunne bedre se ændringer i spejlet. Mm. Og jeg skal være ærlig at sige, det er også fordi, man er sin egen selvkritiker og så videre, men det er går lidt langsomt på et tidspunkt. Og jeg kan heller ikke se forskel på mig selv nu for 2 måneder siden, det kan jeg ikke, ærligt snakker. Men jeg tror, at stole på, at teori gør, at du får det her kunstværk. Mm. Så det vil sige, hvis jeg bare fokuserer på min træning, kan du forestille dig, at du bare sidder og tænker, okay, men så længe jeg ser fremskridt, jeg stiger i mine øvelser fra uge til uge, jeg følger min kost, jeg stiger ikke, jeg lover, jeg fokuserer på processen bag, så skal kunstværket nok blive bedre, når jeg engang får skåret fedtet væk. Mm. Så man egentlig hviler mere i processen, og det kræver dedikation, fordi det er ikke noget, du kan se nu. Du kan ikke se, du skal ikke se, så bliver min biceps bedre. Fordi det kan være, at det er 5 år ude i fremtiden, din biceps bliver bedre, ikke? Så spejlet må ikke være motivationen til naturlig bodybuilding. Nej, det er jo der, hvor der i hvert fald kunne ligge noget på skellet mellem at være meget fokuseret på resultat eller proces. Præcis. Og kærligheden, dedikationen. Kærligheden og til at komme afsted til træning. Kærligheden til, at du rent faktisk siger, okay, jeg sætter mig simpelthen ind i det her. Det her, det betyder virkelig noget for mig. Og jeg kan godt lide at arbejde med mig selv. Jeg kan godt lide at tage, hvad kan man sige, give mig selv en udfordring. Så det er udfordring, noget med livsstilen også. Livsstilen, ja, præcis. Også det der med, at man hører, at det giver også mig sindssygt blod på tanden, og det ved jeg som mine atleter, når der er en, der skriver til dem. Ham Lasse for eksempel. Mm. Og han ellers kan sige, at du er ikke en skid naturlig. Og så først han gjorde det, var, prøv at se den her. Så viste han mig, fuck, det er fedt. Altså. Ja, fordi i det kan man jo sige, der ligger en slags kompliment. Ja, i at, uden at det op, du har store muskler, eller er stærk, eller har lavet fedtprocent, selvom det jo nok ikke ligefrem er et kompliment, kan man jo sige. Det er det jo ikke, men det er jo, hvad man siger. Det er jo lige præcis, hvordan man siger det. Ja, og det der med udfordring i, folk siger, der kan man ikke det her. Mm. Det er fandme fedt så at modbevise dem, eller i hvert fald prøve at modbevise dem. Ja, og gøre netop det der med potentialet. Der ligger noget det der med at jagte potentialet. Ja, helt prøver at uden tvivl. Det er kæmpestort, det der. Hvad er det, der er spændende med det? Jeg tror bare, det handler om, at der ligesom om, at jeg tror, at samfundet, lad os sige fitnessindustrien lige nu, sociale medier, nogle gange så bliver man bare sat i en kasse. Det er det der med, du kan kun gøre det her, hvis du tager det videre. Det er bodybuilding. Mm. Det er coaches, som siger, når du kommer ind til dem, det kan jeg jo bare sige. Jeg har atleter, som har været til samtale hos mig, så sent som i dag. Så sent som i dag. I morges klokken 8:30. En hedder Louise. Og hun er til samtale hos mig. Hun har bare fået at vide, hun er tidligere om, altså erfaret, at en coach har sagt til hende, nå, men hvis du skal vinde, så skal du tage det her, som så var stivet videre. Hvis du ikke tager noget, så kan jeg ikke sikre dig, at det går godt. Og kan du forestille dig en første gang atlet for det at vide, så er det sådan, jeg vil gerne, at det går godt. Altså, det er ikke sådan, det er første, der kommer med intentionen om, at det skal gå dårligt. Så den coach sælger ikke den naturlige vej ret godt. De prøver faktisk, hey, skal du ikke lige, fordi det går bedst. Og allerede der, det er sådan en forståelse om, at det kan ikke gå godt, når du er naturlig. Well, sidste år, Niklas, min atlet, han fik anden plads til newcomer som junior bodybuilder. Han er naturlig. Frederik Ibsen, han er naturlig. For Randers. Altså, fanden, foregår det Randers? Jeg siger ikke noget. Men der ligger jo også en helt anden aspekt i det der med, at det gør jo også, at nogle trænere måske har de resultater, de har, netop fordi, at de både selv og deres atleter bliver fyldt op på diverse stoffer. Præcis. Og nu har jeg haft kontakt til flere klienter, eller potentielle klienter, som har vist mig, i gåsøjne, kostplaner. Hvor at en del af kostplanen helt integreret, det er bare de forskellige medicamenter, de skal tage, altså som de har fået udleveret af en coach. Og deri
ligger der jo igen det frie valg. Det skal man selvfølgelig selv gøre, hvis man har lyst til det. Men der ligger i hvert fald noget sygt i, at også især hvis man er meget ny, som det var her med flere af dem, jeg tænker på, altså nybegynder, så er der jo masser af resultater i vente ved bare at træne, spise, sove fornuftigt. Ja, det er sindssygt. De kan respondere som mange folk, der tog noget. Altså det der med, når du er helt ny, ikke? Du kan jo... Åh, det er fantastisk. Jeg har prøvet sådan en 16-årig dreng, som ville køre forløb, og jeg sagde, du har ikke brug for forløb. Han hedder Vigit. Faktisk en sjov historie. Jeg fandt ham i en ungdomsklub. Han var stærkt ude i kriminalitet. Jeg holdt et foredrag i en ungdomsklub en gang om naturlig træning. Hvorefter, at ham, der har ungdomsklubben, faktisk betvivlede, om jeg var naturlig. Det er sådan en eller anden lang historie. Men den her unge fyr, Vigit, han havde fulgt mig længe. Han var 13 år gammel engang. Han var midt oppe i skjorte. Og, fordi han nu skulle have med Daniel. Og jeg holdt et foredrag, og nu er han 18 år gammel. Jeg har haft ham lige siden. Fordi han synes bare, det var det fedeste, det der med at være naturlig. Og Vigit, han vil være personlig træner, og han vil gerne hjælpe folk med at være naturlige bodybuilder osv. Men Vigit, jeg har bare kunne se, hvordan han bare... Selvom man er naturlig, han bare responderet helt sindssygt. Og så er der masser af vækst at hente, selvom du holder naturlig, når du nybegynder. Men det kræver netop også tålmodighed. True. Altså sådan i det, ikke? Ja. Yeah. Så har jeg skrevet noget af det her med, at det dyrer jo ikke, fordi der skal spises en god del, især for sådan en som dig. Ikke? Du spiser nu 5.500 kalorier om dagen. 5.500 hver dag lige nu. Og man skal arbejde ved siden af. Ja. Og deri ligger der jo en masse tid, som skal bruges også. Og det man jo ser udefra er det her social media high reel. Man ser de allerbedste billeder fra sociale medier fra andre folk, men man ser ikke alt det hårde arbejde, der ligger bag det. Ja. Fordi man jo skal give afkald på rigtig mange ting for at blive god. Ja. Ja, det er så rigtigt. Og jeg tror også, jeg tager også mig selv i, at man vil hellere poste den video, hvor det går godt i dødløft, end den, hvor det ikke går godt. Selvfølgelig. Jeg tror, man har en tendens til at vise alt det gode. Det kunne godt være, at man bare skulle poste flere gange alle ens fjerskoer. Men det ved du også godt, det er ikke sexet. Det er jo en del af rejsen. Jeg har postet nogle gange, blandt andet, jeg kan huske en af de... Jeg tror måske det første... Bænkpres? Også den har jeg også postet. Det tror jeg godt. men jeg har nogle flere gange med bænkpres, hvor for eksempel fødderne glider væk under mig, og så mister man jo alt spænd. Men nogle gange med... Første gang jeg skulle squatte 200, der, fordi det var et PR-forsøg, så ville spotterne jo ikke røre stangen. Men på et tidspunkt, så kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke. Og jeg er på vej op. Men når man først er begyndt at gå ned igen, så kan man jo slet ikke presse noget. Så han kunne ikke hjælpe mig op. Så vi ender jo nede på gulvet. Begge to. Den har jeg lagt op både som video og billeder nogle gange. Ja, det ser fandme helt åndssvagt ud. Men ellers er det jo noget, som netop, ja, det bliver ofte meget de der succeser. Ja. Og det bliver jo også det negative sammenligning, som er for mange. Ikke? Det der med, de har drømmen om at løfte 200 kilo, og så står man og ripper med 230. Ja. Så bliver det altså sådan, du ved, så kan det godt blive sådan et stort skel. Ja, det er rigtigt. Kunne du prøve at fortælle en lille smule om nogle af de forskellige forbund, der er i en naturlig bodybuilding? Ja. Altså sådan en forskel, og jeg ved ikke om, er der bestemt et, som er mest udbredt her i Danmark? Altså, der er jo lige, og stor tak til Thomas Nordahl. Thomas Nordahl, som jo har lavet det, der hedder DNFA, Danish Natural Fitness Association, tror jeg det hedder. Og det, han har gjort muligt, det er, han giver folk, der naturligt mulighed for at konkurrere i testet forbund. Og det er en del af det, der hedder WNBF, så World Natural Bodybuilding Federation, tror jeg, det hedder. Ja. Og det er sådan det store. Og det, det kan, det er, at der er en hel masse små, ligesom Thomas' konkurrence i Danmark, så er der en konkurrence her, og i Uganda, og i England. Og de samles så til WNBF. Shows, den kan man kvalificere sig til. Og det er der for eksempel, som min kammerat Frederik, jeg har også haft en atlet, som konkurrerede der, at så han vandt i Danmark, og så kvalificerede han sig til England, og så kunne han kvalificere sig til Worlds, som er verdensmesterskabet. Så det fede i naturlig bodybuilding, det er jo, at du skal altså ikke vinde 17 konkurrencer for at komme til verdensmesterskabet. Fordi så mange er der ikke. Så det er sådan, det ser måske også lidt af shine af, men det er jo, hvad det er. De prøver at stille roligt bygge noget op. Ja. Men der er det her WNBF, og det er sådan det største. Så er der noget her, INBA, som er internationale, og de har kæmpe store shows i Dubai. INBA, ja, International Natural Bodybuilding Association. Og det fede ved dem, det er, at det er high budget. Det er nogle sheikere, der har det her. Altså, der er blodprøver på alle mand, og det er folk bliver smidt ud. Altså i større stime virkelig, fordi... Så der er mange, der er nogen, som prøver at snyde sig ind til sådan... Der er nogen, der prøver at snyde, og jeg er målløs hver gang, for jeg tænker, så vælger der et andet show. Det må bare være en måde at vinde nemt på, eller noget. Altså, jeg ved ikke, hvad det går ud på.
Det synes jeg faktisk er underligt. Det, kan jeg, det må føles dårligt at vinde et naturligt show, hvis man ikke er naturligt. Det må bare være sådan lidt... Men med mindre, hvis man ligesom skulle tale ind i nogle af de kognitive biases, der nok ligger bag det, at man står og tænker, jamen alle de andre tager jo også noget. Altså, hvis man ligesom skal prøve at forstå, hvad der ligger bag det. Jeg vil jo tænke, ligesom du siger, det må da fandme være med dårlig smag i munden. Men for eksempel, jeg kan huske, at jeg læste Michael Rasmussen, cykelrytteren der, Kyllingen. Hans selvbiografi. Og han skriver jo meget åben om, hvordan de jo regnede med, at alle andre også tog noget, og derfor tog de selv noget, og jo gjorde mange mærkværdige ting. Det kan coachene fodre dem helt vildt. Fordi det er så simpelthen så bliver en atlet god, fordi han tror på, at de andre gør det, så nu vil han også tage noget. Altså, det er så nemt, ikke? Mm. Ikke, at det er nemt at være cykelrutter, men... Det ved jeg ikke noget. Nej, jeg tror, det er hårdt arbejde. jeg har i hvert fald hørt historier om en vis her Morten Daniel Risgaard på en assaultbike. jeg siger ikke, at du brækkede dig, men jeg ved ikke, om du selv vil fortælle noget om det. Er det en, der har skrevet... Det kan jeg ikke kommentere på. Shit. Ja, altså jeg har jo for nylig begyndt at lave personlig i Nors. Det var godt ikke i den anledning, men de her... CrossFit er jo blevet rigtig fedt. Norsk CrossFit, det jeg træner. Men CrossFit er blevet meget. Inden jeg skulle lige prøve en assault bike. Jeg havde faktisk sat PR den dag i squat, jeg lige skal sige. Sådan. Det er min undskyldning. Ja. Jeg var taxeret. Og så tog jeg med nogle gutter ud. Nikolaj Nyvang og Christian. Vi kalder ham Kronk. Også naturlig. En fysioterapeut. Lidt som lam. Han kan bænkpresse 200 kilo. Raw. Nemt. Så der findes noget. Og så sagde de, du skal lige prøve at gå all out på den her assault bike. Og jeg gad ikke. Og de fik også lukket mig til det. Og så kører jeg for alt, hvad jeg har. Og så jeg fik 59 kalorier på et minut. Så jeg kørte for alt, hvad jeg kunne. Og så bagefter, så jeg lå på gulvet og så sådan, jeg kan ikke løfte mine ben. Jeg kunne seriøst ikke rejse mig op. Og jeg prøvede, jeg var ikke sådan, jeg ordrede ikke. Jeg sådan, okay, nu rejser du op, Daniel. Og jeg kunne ikke stå på mine ben. Så meget syede det. Og så, jeg tror, jeg kastede op på den 9 gange. Og de grinede af mig, og jeg lå bare var helt dårlig. Og det lyder fandme også... Jeg tror, at min kapacitet, lungekapacitet og så videre, kunne ikke følge med min... jeg var lige... Min vilje, min styrke. Og viljen. Og der ligger der noget for mange. Nå, jamen, så cykling, det skal vi nok ikke se ned på, men vi ser lidt bortfra i stedet. Så i forbundet herhjemme, så er det ligesom det, man følger. Der er ligesom én vej, og en nogenlunde samling. Ja. Ja. Og man kan også tage til England, og man kan også tage til Italien og så videre. Jeg fulgte en, der hedder Rico van Huysen, naturlig bodybuilder, og også en, jeg har set meget op til. Dengang jeg var på prep på diæt, det var jeg for 1,5 år siden, jeg skulle have stillet op, jeg valgte at hoppe frem, familieårsager, der fulgte jeg ham rigtig meget. Og der stillede han op til det her IMBA, som jeg havde tænkt mig at stille op til i sin tid. Og der var der nogle gutter, hvor jeg tænkte, det lignede faktisk, at han havde olie i armene. Som naturligt, det var slet ikke forstå, at han vandt. Så det blev jeg sådan lidt skeptisk. Og jeg kan ikke vide, om det kan godt være naturligt, han har bare nogle freak i ham. Men så der valgte jeg faktisk at sige, det gider jeg faktisk ikke. Jeg venter lidt. Og så endte så lavede Thomas Nordahl det her forbund, og så tænkte jeg, nu, det gør vi. Det er den vej i stedet. Ja. Det giver mening. Vi talte lidt om forskellene sådan i træning. Er der nogle ting, som du ville uddybe i forhold til det med træning? Så du ligesom føler kunne være... Ja, ved du hvad, det er der faktisk. Var det Mike Ishratel, der var nogle nylige studier omkring det her med dose response. De havde noget med noget volume, det kan du huske. Det må være noget med, normalt så plejer man at lave studier omkring det her med, at man vurderer fra 10 til 20 sæt per muskelgruppe. Og det har altid bare været sådan normen, at jamen, det er 20 sæt per muskelgruppe, der sådan om ugen, der er max. Og så havde de en periode, hvor de så havde haft 45 sæt, tror jeg det var op til. Jeg må ikke lige kåre mig på det, men... Og det viser rent faktisk, at der var stor hypertrofi-respons. Simpelthen dose-respons. Og det er bare et eksempel. Nu ved jeg ikke, om det er cherry-picking. Ja, det var et studie af Brad Schoenfeld. Det var Brad Schoenfeld, det var sådan, det var. Gruppe, som har sammenlignet og lavet en meta-analyse med James Krieger og så videre omkring netop det her dose-respons. Ja. Hvor man i deres studie finder op til 45 sæt, stadig giver en positiv respons. Men det har fået en hel del kritik, det studie. Okay, jamen det tænkte jeg nok, jeg men, ikke altså, om I, hvor I består der nogle fejltolkninger, et af studierne, de har inkluderet. Men noget af det, man godt kan tage med sig derfra, er jo stadig det her med at sige, med udgangspunkt i ens eget nuværende niveau,
hvor man har, jamen tag du, ved ens nuværende niveau, hvor meget man er vant til af volumen. Altså det kan jo være, hvis man er ny, så ligger man måske i omegnen af, sige, 5-10 sæt per uge per muskelgruppe. Mm. Og så gradvist øger man den hen over ugerne og tager nogle uger ned af igen selvfølgelig som en slags stilo. Ja, men at man hen over årene bør bygge op, som jo betyder, at hvis man er meget erfaren, jamen så skal man nok op i både op mod 20 og sikkert også over 20. Mm. Men der ligger jo altid noget i, lidt som vi snakkede om tidligere, er det fire sæt af fire forskellige lateral raises, eller er det overhead press, ikke? Fordi deri er der jo selvfølgelig en stor forskel, ikke? Mm. Men hvad tænkte du med det her? Min pointe var, at jeg tror måske, at den naturlige bodybuilding samfundet, Eric Helms og så videre. Åh, jeg tror, jeg blev i munden. Det er godt, kamera ikke kan se mine tænder. Ja. Men at det bliver meget... Man kan også godt lære lidt af de her bodybuildere, som rent faktisk går ind og har den her hjernedøde failure-trick. Mm. For nogle gange kan det godt blive for fint. Mm. Jeg tror på, at motivation, når det kommer til træning, for mig set er det næsten det største. Fordi ligegyldigt hvor optimal din plan er, ligegyldigt hvor meget den er approved af alle nylige studier omkring træningsviden, jamen hvis den er kedelig, så vedligeholder du ikke dit træningsprogram. Altså ligesom man kan sige, vedholdenhed og tålmodighed rimer jo på motivation. Eller omvendt. Ja, og så nogle gange, så hvis du bliver motiveret af, hvis du er naturlig bodybuilder, du vil gerne gøre tingene rigtigt, du vil gerne køre noget progression, du vil gerne sørge for, at du lægger vægt på de der store compound-øvelser osv. Det synes jeg er rigtig fedt. Men hvis du bliver motiveret af, at du kører leg extensions og lunges til døde, så fedt, så synes jeg, du skal gøre det. Du bliver øm, og du kan ikke gå, og du kan ikke squat lige så godt næste gang, men det lærer du af. Men det her med, hvis det kan give dig et eller andet. Ja, og hvis det er det, der gør, at man får trænet bedre, så er det jo stadig fint. Der ligger jo for mig, vil jeg sige, bare den tilføjelse i, det er jo godt at vide, at det ikke er nødvendigt. Altså man behøver ikke... Det er det største, ja. Men det er okay, jeg synes jo, det går begge veje. Ligesom når folk siger for eksempel, hvis du træner 3 gange om ugen, så skal du ikke lave 3 split. Mm. Det er jo fordi, det vil nok sandsynligvis være mere optimalt for dig at lave fullbody alle 3 dage, eller måske 2 split 2 dage og 1 dag med fullbody. Mm. Men hvis man nu bare elsker 3 split, og det er det, der gør, at man får trænet, så er det jo stadig bedre at lave 3 split 3 dage om ugen, end det er at lave 1 dag med fullbody, eller slet ikke at træne, for den sags skyld. Det er jo det, og jeg synes, det går så meget igen, at man bliver lidt en regelrytter, og det må du også tage dig selv i, jeg tager også mig selv i det, at nogle gange så ser man en træner, som, hvor man måske tænker, der er jeg ikke enig, der er studiet, siger sådan, eller jeg har erfaret det, men nogle gange så kan det jo være, at det er fordi den her klient bare synes, det her det er det fedeste i hele verden. Individuelle præferencer. Det skal man jo altid give. Og det har alt at sige, ikke? Jeg synes naturlig bodybuilding, fordi at det er motivation og vedholdenheden, der er så vigtig. Så bliver du nødt til at sige, jamen, drukner jeg i det her nørderi? For hvis jeg gør det, ease off. Ja. Fint. Det kan være, at du har en træning, hvor du går ind og siger, jeg kan ikke, jeg er helt smadret. Du prøver, du kan ikke. Så går der side races og curls i den. Det er cool. Det er fint, hvis du bare fokuserer på, at du kommer afsted til træning, og du gør et eller andet. Fordi det drejer sig ikke om, hvor meget du bygger på 12 uger. Det drejer sig om på 10 år. Yeah, hvis du kan holde dig kørende i 10 år, og en gang imellem have en træning, hvor du teamer op med dine bodybuilding-kammerater, så synes jeg, du skal gøre det. Ja, lige præcis. Men det er jo det, selvfølgelig jo den ene ende og den anden, det der gennemsnitlige, hvad man får lavet. Ikke? Men det er det der med netop at give plads til nuancerne i begge retninger, kan man vel godt tillade sig at sige. Vi kunne tage et par træningsspørgsmål fra nogle af de Instagram-spørgsmål, der er kommet. Ja. Der er blandt andet et, som hed, hvad er balancen mellem at lave de store basisøvelser, som bænkpres og overhead press osv. til triceps, og rows og pull-ups osv. til biceps. Er det nok, eller skal der isolation til også? Altså, nu vil jeg sige, nu har jeg haft en del atleter, som har haft arm som weak point. Hvis du har arm som weak point, så vil jeg placere større mængde workload på dem. Helt klassisk. Men jeg tror, at det kommer meget an på, hvordan du bygger. Hvis du bænkpresser, eller lad os sige overhead press, men du får større stræk over skulderledet, end du går i albuledet, så vil der være større aktivering af dine skuldre. Så det vil sige, at det er ikke ens for alle. Der er en anden person, der måske har sindssygt lange overarmsknogler, så han kommer bare til at bruge armene så meget, når han har overhead press. Det kunne så gøre, at han har større tricepsaktivering. Så meget individuelt. Men jeg vil dog sige, hvis du gerne vil bygge store arme, og du er bodybuilder, ja, så prøv at tænke over. Find vel en øvelse. En øvelse, hvor du synes, her kan jeg mærke min biceps.
Jeg har mulighed for at stige hver uge i den her øvelse. Og så prøve at få mest muligt ud af tre sæt der. For man kan godt tage sig selv i at sige, nå, så kører vi dem her, så kører vi dem her, så kører vi dem her, så fire små her. Men igen, hvis målet er store arme, så skal der nok også... Det skal nok noget på, 100%. Ja, det vil jeg sige. Og vælg noget, hvor du tænker, det her det bliver godt. Det kan jeg mærke mine muskler, ikke? Lad os tage en mere fra Instagram. Ja. Mind to muscle. Mind to muscle. Hvor vigtigt er det her med at have kontakt og kunne mærke musklerne arbejde? Nybegynder, ikke så vigtigt, synes jeg ikke. Lad mig tage et eksempel. En row. Hvis overarmsknoglen bevæger sig i den her retning. Ja, bagud. Der er sgu nok. Til dem, der ikke kan se dig. Bagud, yes. Ja. Til jer, der ikke ser mig. Så er der nok en sammentrækning, der foregår i ryggen. Det kan godt være, at du kører 40% lat, 60% biceps. Det kan vi prøve at optimere over tid, så den måske hedder 60-40 eller 70-30 eller noget. Så til at starte med, nej, for nybegynder at fokusere på at køre med god teknik. Hvad er god teknik? Jamen noget, hvor du kan køre smertefrit. Noget, hvor du føler dig komfortabel, og noget, hvor du over tid kan flytte mere vægt. Ja. Det synes jeg lyder meget fornuftigt. Mm. Og forstået måske også for nybegynder det der med, at selvom du ikke kan mærke musklen arbejde, er det ikke det samme som, at den ikke arbejder. Nej. Så selv hvis du ikke mærker brystet i bænkpres og ryggen i rows, så kan det sagtens vokse masser alligevel. Præcis. Men så over tid? Over tid vil jeg sige, et klassisk eksempel, jeg kan bruge mig selv for en gang skyld i eksempel. Min ryg har altid været min weak point. Da jeg stillede op i 2014, fik jeg at vide af dommerne, du er høj. Din ryg er tynd. Meget, meget motiverende feedback at få. Tak. Men du er sød. Du er sød, ja. Og god ved dyr. Det skal nok blive til noget. Så jeg har så trænet min ryg. Da jeg var 19, jeg har notater fra, jeg startede med at træne. Jeg har så mange logbøger. Jeg skriver alting ned. Jeg har notater fra, da jeg var 19, der kørte jeg 110 kilo bend over row. Og det kører jeg også nu. 4-5 år senere. Så det er jo ikke progressiv overload på bend overload, der har gjort nogen forskel, kan man sige. Hvad fanden altså? For min ryg er blevet markant bedre, faktisk meget bedre. Det jeg fokuserede på, det var, at jeg fandt ud af, okay, men hvad er det egentlig, der trækker, når jeg laver en row? Fordi jeg havde en tendens til helt klassisk, at jeg kom til at forudrotere lidt i skulderledet, og jeg kom til at trække meget med mine traps. Ligesom min lat. Der var faktisk lidt blød, når jeg trænede min lats. Så det der med at forstå anatomien, hvor udspringer musklen, hvor vedhæfter den, de to punkter skal tættest muligt til hinanden, så ved du i hvert fald, at du har en sammentrækning. God, dyb sammentrækning. Så det der med at sætte sig lidt ind i, okay, hvis jeg skal træne min lats, hvad er latens funktion? Du kan ud over til skulderledet, du kan trække tæt til kroppen, og det der med sådan at mærke, okay, nu kan jeg mærke, når jeg arbejder min lat. Nu prøver jeg at tage en gentagelse mere, hvor jeg kan mærke, min lat arbejder. Så du samler på gentagelser, hvor du egentlig kan mærke din ryg. Mm. Det synes jeg er sindssygt vigtigt, fordi hvis du bare laver en row, hvor du bare trækker til, så er det sådan lidt, jamen, var det mest biceps, var det mest nakke, var det mest ryg? Og du kommer til et vist punkt, hvor at alt det her, hvor du bare trækker som nybegynder, det er bare ikke nok, hvis vi vil lave bodybuilding. Fordi her er det ikke overall udvikling, vi søger. Det kan være, at det er latten, der skal rammes. Ja, det er noget mere specifikt. Mm. Jeg tror også godt, man kan tillade sig at sige nu her, selvom det jo i mange år er blevet kaldt mere for bro science, at der faktisk er en litteratur nu, som peger på, at mind to muscle faktisk gør en forskel, og hvis man skulle tænke ligesom på, hvordan kunne det give logisk mening, så er det jo klart, at hvis man for eksempel, som du siger, tænker over anatomien, hvad skal der til for at bruge den brede rygmuskel mere? Det kunne være, som du siger, i en row at føre albuen mere ind langs siden, i stedet for udad for eksempel. Ja. Og det kunne være mere ekstern rotation for eksempel. Så det kunne være nogle måder at lege med det på. Jamen, så bevæger man sig jo anderledes. Mm. Og når man bevæger sig på grund af muscle mind, ikke, så giver det jo også mening, at det ville påvirke det. Og det skal bare nok adskilles fra, hvis målet er styrke, hvor vi ret præcis kan sige, at når målet er styrke, så skal man tænke meget mere ekstern fokus at løfte vægten fra A til B med mest mulig kraft. Men det her med at have i hvert fald en eller anden slags over tid fokus på, hvilken muskel arbejder og hvordan skal det føles, det kan nok godt give mening, men som du siger, måske mere, jo mere erfaren man bliver, ikke? Altså så man, du ved, alting til sin tid. Så var der et andet spørgsmål, som jeg er lidt usikker på, om det var et seriøst spørgsmål, eller om det mere var bare for at tryne mig, træde mig ned i ansigtet og putte salt i såret. Så er der en, der har spurgt om, hvordan får man store lægge? Bror, det ved jeg heller ikke en skid om. Lægge er jo virkelig apropos genetik. Jeg har langbukser på i dag. Der har der en grund, ja. Vi har jo cuttet videoen til dem, der ser med på YouTube, så kan man jo se, at vi har cuttet her ved bordet, sådan så at man ikke kan se vores lægge.
Vi vil for en gang skulle sige, det ved vi ikke om. Det ved vi ikke om. Jamen, altså sådan, hvad det er, noget med høj frekvens og banke dem godt igennem med en stor volumen hen over ugen? Ja, jeg ser faktisk, at de mange som træner læg, de gør det, som de hopper shippetov. Mm. Så det bliver sådan lidt sådan en kombi af en strækrefleks, som foregår i senerne og knap så meget i selve lægmusklen. Så jeg synes faktisk, at en god ting, et godt trick, det er, når du kommer ned i bundpositionen, hvor du får strækket lægen. Hold 2 sekunders pause der, sådan så du ved, okay, det er ikke bare sådan et bounce. Jeg kan mærke, nu er det lægen, der strækker. Og så i stedet for bare at starte eksplosivt, så mærk, nu kommer jeg langsomt på tæer, og nu spænder jeg efter. Så det rent faktisk er en sammentrækning, der foregår, så bevægelsen kommer som resultat af sammentrækningen. Så man ikke bare hopper. For jeg ser rigtig tit, især unge fyre, du ved, Smith-maskinen er loaded med 400 kilo, og så står de på sådan en lille skammel, så kører de bare, ikke? Så noget med range of motion og tempo, full range of motion, kontrol. Ja, jeg vil virkelig fokusere på, at du skal kunne du skal se forskel. Ja, komplet sammentrækning hver gentagelse, så må du afgøre, hvor mange kilo kan jeg med den form. Ja. Og fuld stræk hver gang. Det ville være mit trick, men det virker ikke på mig selv. Så. Nej, altså, jeg ved ikke, fordi så folk jo meget i det her med noget med bøjet ben, noget med strakt ben, noget er for gastrocnemius, altså yeah, du kan noget for soleus under benet. Bukbenet, mere soleus, ikke? Strakt ben, mere gastroc. Du kan med fordel også, hvis du kører de der donkey calf races, så får du bare stræk over det hele. Det går rundt. Det gjorde Arnold og Franco. Ja, det er det. Det tror jeg, at de fleste har set nogle flotte billeder af. Ja. Nå, det var et par fra Instagram om træningen. Hvis vi nu kaster os lidt over kosten, så er der også nogle ting der. Du har talt lidt om det her med tracke, men du har også talt lidt om, if it fit your macros. Ja. Et af spørgsmålene, som jeg faktisk synes var rigtig fint her fra Instagram, det var det her. Hvad er balancen mellem at tracke og intuition på lang sigt i forhold til det der med at sige, tracking, det er jo noget, som gør præcisionen højere, men det kan også godt gøre fleksibiliteten meget lav, altså som kan gøre vedholdenhed lavere. Og omvendt så kan, hvis man kun skulle spise intuitivt, som mange snakker om nu, så er det måske også svært at vide, får man tilstrækkeligt med protein, og hvordan rammer man ens kalorier og makro osv. Hvad føler du er balancen på den front? Jeg tror, jeg vil starte med at tage en bid af den her. Tage en bid af den her romkugle. Det er en fin måde at illustrere, at der er plads til, i hvert fald hvis man vejer 117 kilo. Eller måske ikke plads, det kan også være. I hvert fald når man vejer 117 og har 5.500 kalorier om dagen. Der sidder en bikini-pige derude nu og føler, at hun har brug for lidt flere kalorier i regnskabet. Mm. Ja. Ja, nu spiser jeg med mad i munden. Du spiser med mad. Det plejer at være en god måde at spise på. I modsætning til de der meget. Det er jo en ægte lavkalorie-diæt, hvor man spiser uden mad i munden. Der får man ikke mange kalorier. Det bliver man tynd af. Ja. Ja. Det går hurtigt også. Det vil jeg føle. Det er ikke nogen god balance i hvert fald. Vi prøver det igen. Nu snakker jeg med madvunden. Kost. Ja. Jeg tog i sin tid, det er ikke så lang tid siden, vanecoach-uddannelsen hos Morten Elsø. Det sjove er, jeg har altid været meget strict. Jeg har været på ris og kylling tilgangen, da jeg var helt nystartet. Kom hurtigt frem til FFG Macros, som handler om, du må spise alt, så længe du får nok protein, fedt, kulhydrater og fiber. Og så det her intuitive spisning, vanecoaching, arbejde med, jamen, er jeg sulten, eller er jeg snacksulten, hvad giver det mig at spise nu, kontra hvis jeg venter lidt, og så videre, arbejde med vaner. Og jeg laver sådan en god kombi af det hele. Jeg kan godt lide at sige, det jeg gør nu, kan jeg gøre det om 10 år. Og medmindre man selvfølgelig er en lille smule speciel og meget egocentreret, så kan man nok ikke tage sin ris og kylling med på restauranten de næste 10 år hver dag. Eller familiefest, hvor svigermor har lavet lækker mad. Så er man høflig og siger, ej, hvor lækker du har lavet mad. Og så spiser man, måske spiser man ikke op. Det kan være, man bare spiser lidt mindre, men man smager på maden. Ren høflighed. Næste kærlighed. Jeg synes, at der er en misforståelse omkring at være dedikeret. Og så bare være egocentreret. For dedikeret er jo egentlig at sige, hey, jeg kan godt have 10 år i streg. Du bukker under efter 2 år. Jeg kan godt have 10 år i streg, fordi at jeg godt giver mig selv plads til at spise ud. Jeg giver mig selv plads til, at nu skal jeg i biffen med min kæreste, og vi skal have lidt slik. Det gør, jeg har et godt forhold, det gør, jeg er glad. Det gør, at jeg kan lige holde mit bodybuilding karriere måske også, fordi jeg har et godt forhold, og jeg er glad. Så det er ikke kun bodybuilding, der er i mit liv. Så alting benefitter. Jeg tror, det er vigtigt at have sine prioriteter de rigtige steder i forhold til det. Fordi der ligger jo noget i hvert fald for mange, ikke? At ved at tracke kan man få en meget stor præcision.
så man kan vide præcis, hvor meget, eller nogenlunde præcist i hvert fald, hvor meget protein, kulhydrat, fedt får, hvor mange kalorier får, og det er lettere, når man går op i vægt, at man ikke får for meget fedt på, man kan snige fedtet mere af, når man er på vej ned i vægt, uden at tabe for meget muskel. Men det er også bare meget ufleksibelt. Oplever du nogle klienter, hvor at, I har en mere intuitiv tilgang til kosten, også når det gælder at konkurrere? Nej. Nej, overhovedet ikke. Altså, det er jo det med matchet. Helt, jeg tror, vi er jo meget enige om, at sådan helt almindelige i gåseøjne mennesker, som bare gerne vil være sunde og raske og komme i bedre form, de behøver ikke at tracke. Nej, men kan man stille op til konkurrence? Nej, på ingen måde. Og det er også fordi, man kan sige, undskyldningen for det, det er, at det er en ekstrem sport. Ja. Man skal vide, at jamen, det her, det er det ultimative. Du tracker hver et gram makro, protein, fedt, kulhydrat osv. Ham, der står på scenen ved siden af dig, han gør det også. Ja. Det kan være, at han rammer 50 gram forkert en af dagene. Det gjorde du ikke. Nu er du i bedre form end ham. Altså, du ved, det der mindset med at være absolut så optimal, så det tætteste på det optimale, både trænings, kost og søvn, altså, så vil man selvfølgelig track. Men der taler vi dem, der konkurrerer. Altså som ekstremsport, eller dem, som i hvert fald er over gennemsnit ambitiøse. Man behøver selvfølgelig ikke konkurrere for at tracke. Nej. Ja, jeg kan godt lide, at når det kommer til kost, så måske have perioder, hvor folk tracker. Mm. Så har de måske en dag om ugen, det kunne være i hverdagen, det kunne være weekenden, hvor jeg siger, okay, nu skal du prøve noget. I dag, der må du ikke track. Nå, og så panikker de. Hvad fanden er det? Så siger, nu skal du prøve det på onsdag, det er mandag i dag. I dag og i morgen, prøver du at lægge mærke til mængder. Så når du vejer noget kød af, hvor meget fylder det cirka i hånden, når du vejer nogle ris, brød, is, whatever. Og så på onsdag, så prøver du bare at spise. Du må ikke bare spise det samme, som du kan sige, sådan nemt. Prøv at spise, og så prøv at eyeball, og prøv at mærke efter. Og prøv at mærke efter sult. Hvis du er mæt, før din tallerken er tømt, du behøver ikke at spise resten så. Og så prøv at sådan introducere dem til det her intuitive spisning. Stille og roligt prøve at lære dem, at fordelene ved at track er, at du får sindssyg kostindsigt. Du lærer, hvor meget er 100 gram af det, og hvor mange kalorier er der i kage. Man holder 400 kalorier på 100 gram. Det går op for en, ikke? Det vidste man måske slet ikke. Så tager man kun et stykke, i stedet for fire stykker. Ja, så kan man have en læring forbundet med det. Ja. Er det så for at øge antallet af dage, som er intuitivt? Mit mål, lad os sige, det er bare klienter, som ikke konkurrerer. Livsstilsklienter, det kan godt være folk, der er mega ambitiøse. Jeg kunne godt tænke mig, at man var et sted, hvor man siger, jeg kan spise intuitivt. Men hvis jeg tracker, så er det faktisk for at være sikker på, at jeg gør det rigtig godt. Du kan sagtens gøre det godt intuitivt, men det kan godt være lidt svært. Fik jeg lige 200 eller 250 gram protein? I don't know. Så man tracker måske hver femte dag, for lige sådan en, nå, jeg prøver lige at se, hvad er det, jeg egentlig spiser. Åh, hold op, jeg fik for lidt af det her. For man spiser typisk lidt det samme på daglig basis, man har nogle rutiner, ikke? Så man vender den rundt potentielt til at sige, men jeg har bare lige sådan en kontroldag, hvor jeg lige tracker. Og det er jo derfor, man kan være vedhørende. Jeg har for eksempel lige nu, ud af ugen 7 dage, så tracker jeg 5 dage ugen. Og det svinger, hvornår jeg har de dage, hvor jeg ikke tracker. Men det er også, der tester jeg mig selv lidt. Så kan jeg godt finde på om aftenen at sige, nu prøver jeg lige at teste det. Og så måske så er jeg way off. Okay, det må jeg lige. Så har jeg den læring til dagen efter. Tracker du om 10 år? Jeg tror, hvis jeg skal stille op, så gør jeg, men det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg kan mærke, at jeg bliver bedre og bedre til det. Jeg kan skræmme det nok. Jeg kan måle 11 gram på en ski peanutbutter. Ja, det er bare for ligesom at sige din egen test. Mit mål er, hvis jeg tracker om 10 år, så har jeg fejlet. Fordi jeg prøver virkelig at gøre mig selv så opmærksom på kost, og sådan så jeg ved, hvad jeg får i kroppen. Og jeg er villig til at sige, jamen, hvis jeg er i min off-season i den periode, hvor jeg bygger på, får et glas rødvin, for det gør jeg. Amarone. Amarone. 2014. Yes, lige ved. Har jeg hørt, nogen siger. Ja, præcis. Okay. Så det er godt eksempel. Jeg er villig til, at det gør, at jeg bliver lidt mere fed, når jeg bygger muskelmasse. Det gør ikke noget. Det er okay. Fordi det er bare det værd. Det er bare et valg, man tager. Jeg ved godt, jeg kunne gøre det mere optimalt, hvis jeg tracker, men så går jeg sur i det. Ja. Altså, det kunne være balancen, det der med at give det lidt luft også. Ja, så hvis du er ny, og du ikke har nogen form for indsigt i kost, så synes jeg, det er godt at have en plan eller track. Ja. Man skal bare vide, målet er ikke at track, til man er 90 år gammel. Nej, og at man skal prøve at tage læring med det. Hvilke kilder får jeg til min protein fra kulhydrater, hvor meget er det? Mm.
Vi kunne gå lidt videre hen i kosten også, i nogle af de spørgsmål, der har været, så kan vi jo ellers tage kost også mere generelt. Skal man cutte eller bulke først? Altså sådan, skal man gå op i vægt først for at bygge muskelmasse, eller skal man prøve at tabe fedt først med underspørgsmål i det, som jo er, hvad er en god fedtprocent at have, når man gerne vil bygge muskelmasse for eksempel, ikke? Ja. Der kan jeg sige, hvad jeg har erfaret med klienter igennem tiden. Og jeg har virkelig lavet mange cut- og muskelbygningsforløb igennem tiden nu. Og jeg synes bestemt, at hvis du har et år, lad os tage det. Kig det store billede, du har et år. Der vil jeg altid tilbringe mere tid i overskud end underskud. Fordi når du er i underskud, der bygger du ikke ret meget muskelmasse, du bliver ikke ret stærk. Du er ikke ret sød at være sammen med. Man siger nej til rødvin. Så jeg vil altid tilbringe måske 8 måneder opbygning om året, 4 måneder skot. Det er en god opdeling. I hvilken rækkefølge du gør det i, det er jeg næsten ligeglad med. Bare vær sikker på, at du bruger mere tid på at opbygge dig selv, end nedbryde dig selv, der, synes jeg. Den anden vej, det er næsten ligegyldigt. Det kommer an på din præference, tror jeg. Hvordan vil du se ud? For hvis du nu i forvejen har en fedtprocent på 25, og du skal bygge muskelmasse, og man ved, der kommer lidt fedt på ved siden af, så kan det være, at du ender med at være et sted, hvor du er meget utilfreds med dig selv. Måske var det bedre at starte med at sige, nu smider vi 8% fedt. Nu kommer vi lige under 20%, måske det er et godt sted at ligge. Og så herfra på højre ved at bygge muskelmasse. Er det cirka den grænse, du vil opleve? Jeg ser. Hvis du er over 20, så godt først. Var faktisk lidt højere endnu. For der er også nogen, der er mega stærke, når de har den der høje fedtprocent. Jeg ser folk, der er stærke, der har lidt mere fedtprocent, de squatter godt, de dødløfter godt, de har bare lidt mere foring. De der tynde atleter der, de kan ikke skide. Nej, det er lidt af balancen. Teorien bag det er vel, at når man har en lavere fedtprocent, så generelt, så vil man relativt set, hvis man tager et kilo på, tage mere muskelmasse på, end man vil, hvis man har en høj fedtprocent. Og hormon, men jeg ved ikke helt, hvor meget der ligger i sådan helt specifikt, hvor stor fordeling er, men jeg synes, jeg kan huske nogle gamle tal, hvor der er ret signifikant forskel i mellem. Er det ikke noget mellem 8-15%? Du skal ligge der imellem eller sådan noget, ikke? Det ved du helt sikkert bedre, end jeg kan. Jeg mener det omkring. Men det er der i, der nok ligger noget i spørgsmålet, ikke? Altså sådan, hvad vil give bedst mening først? Men du tager jo fat i noget, som også er vigtigt. Hvordan har du det godt med, hvordan du ser ud, og hvordan kan du løfte og træne og tænke på arbejdet, og så videre også, ikke? Så for hvor vigtigt er det, at lad os sige, at vi kan optimere 2% ved at komme i 5% 12. Ja. Men du er ikke vedvarende, fordi at du falder i under dit cut og så videre, du ender med at bruge rigtig lang tid på det her cut ned til 12%, fordi det er måske hårdt. Der kunne du have brugt noget af den her dyrebare tid på at bygge muskelmasse. Så havde det givet det samme, ikke? Så jeg tror, det handler om, jamen, hvad er realistisk for dig, hvor du er lige nu. Og hvis du har det godt med, hvordan du ser ud, så synes jeg bare, du skal bygge muskelmasse. Ja. Så tag udgangspunkt i, hvor du er nu. Ja. Det leder næsten til næste Instagram-spørgsmål, som er, kan man tabe fedt og opbygge muskel på samme tid? Jeg vil gå så langt og sige, ja, det kan du godt, men det er nye begyndere. Det er simpelthen, altså, jeg kan ikke lige nu. Du kan sikkert heller ikke lige nu. Det tror jeg ikke. Lige nu tror jeg faktisk godt, jeg kan. Altså, med tanke på, at jeg de sidste 2 år har trænet meget, meget lidt. Så vil der noget muscle memory. Og så vil der netop ligge noget i det. Men jeg tror helt generelt, vil man nok sige, ligesom du siger, især for nybegyndere vil det være muligt. Men faktisk nok i meget længere tid, er der en del nye forskning, som peger på, at hvis man ligger faktisk bare omkring maintenance, ikke? Hvis du ligger omkring ligevægtsindtag, men du træner godt, og sover godt, og alle de her ting, at så vil du bare forbedre kropskompositionen. For andre kropskomposition, som jo er udtryk for, at man taber noget fedt og opbygger noget muskel. Ikke at man konverterer fedt til muskel. Nej, men at selvom man jo ligger i ligevægtsindtag gennemsnitligt, skal man jo bare huske på, at man nogle perioder af dagen er i lidt mere opbyggende fase, og andre er lidt mere nedbrydende, og derfor vil man have den her vekselvirkning blandt andet. Jeg plejer at kalde det marinere. Jeg gør det med atleter, når de bygger på. Jeg går lige sådan en maintenance-fase, hvor hvis de bygger helt vildt meget på, og du bare konstant tager på. Det er ligesom om kroppen er ikke sådan rigtig i balancen, ikke rigtig i ro. Og man ser typisk en person, der bare gainer, når han så begynder på et kalorieunderskud, bang, så ryger der 3 kilo ud i det blå. Hvor en person, som lad os sige, man bygger over tid op til 100 kilo, og så har du en maintenance-fase på måske 2 måneder, og så begynder du at bygge op. Han vil typisk, kroppen vil have mere ro, det stadie. Og det har jeg ikke nogen beviser på. Jeg har bare set det. Nogle gange, dem her, der har de der crazy bulks, de taber alligevel de der kæmpe mængder kilo i starten. Så med det her vedligeholdelsesfase, hvor jeg kalder det marinere, hvor man bare ligger, bare forbedrer stille og roligt. Det er det, nogen også kalder for diætpauser, hvis man er på vej. Diet breaks, ja, præcis. Altså sådan, ikke? Man har en uge. To uger, hvor man lige har et break, og det kan der jo også være en mental fordel i hvert fald når man er på vej ned i vægt, hvor man jo så ikke behøver at være i underskud. Og jeg ser også nogle gange, at folk taber sig lidt på diet break, fordi kortisolniveauet daler, så man, du afstresser kroppen, nu er jeg ikke underskud, nu kan jeg slappe af. Det kunne være i et vægttab, at man ligger på 1500 kalorier i 10 uger eller et eller andet,
Og lige pludselig sker der ikke rigtig noget. Man kan ikke forstå, hvorfor daler vægten, ikke? Så har vi en diet break. Det, lad os sige 10 dage på 2000 kalorier. Så taber man sig. Hvor kom det fra? Jeg får mere mad. Og det er jo så ikke, fordi du taber dig af at få flere kalorier. Det er jo fordi, at dit vægttab var maskeret af noget... Jamen, der var jo nogle kortisolniveauer, der var hævet, eller måske gjorde du bandt noget mere væske. Så det var maskeret af væskebindingen. Ikke? Eller måske altså, at bygge yderligere på at sige, at måske du øger din fysiske aktivitet, fordi du får flere for kalorier. Med kæmpe del. For eksempel. Ja, ja. Så, men så er det jo altid en kombination af mange, mange faktorer i det. Så det er en god point også at få med i den. Er der noget mere i forhold til kostdelen, som du kunne tænke dig at uddybe? Ja, jeg synes, hvis vi snakker kost i forhold til naturlig bodybuilding, så synes jeg, at det, man skal vide, det er, at 350 gram protein, det er ikke nødvendigt. Det er meget sjældent, du skal være meget tung for at have 350 gram protein. Jeg tror, det er vigtigt at se. Jeg har haft nogle, atleter, faktisk lige en ny samtale også, en gut, som har været med en coach, som normalt coacher folk, der tager det videre. Jeg så bare lige, jeg skulle bare se, hvad han lavede nu. Jeg synes, han fik at spise nu. Det er 380 gram protein. Sådan. Og det var mange, det var rigtig mange protein. Det må man sige. Hvor er det? Fordi han vejer ikke 195 kilo. Ja. Ikke i nærheden. Så jeg plejer at sige, jamen helt gråt skitseret op. Altså to gange kropsvægt er rigeligt, det er fint. Så måske hvis du tager det videre, der er noget med, så har du der noget med muskelproteinsyntesen. Du kan måske optage proteiner i en større andel af naturlig bodybuilding. Jeg vil sige, dæk dit proteinindtag, og så bare spise masser af gulrøtter og fedt. Giv den gas. Altså, det vil sådan være min... Ja, nu nævnte du selv Helms tidligere, ikke? Og 3D MJ. Ja. De ville jo vel nok meget sige, start med at få dækket dit kalorieindtag. Først og fremmest. Først og fremmest, ikke nummer 1. Nummer 2, få dækket dit proteinindtag, hvor at 1,6 til 2,2 gram per kilo, du vejer, er en god zone for de fleste. Måske lidt højere, hvis man er i diætfasen. Og derfra 15 til måske 35% fedt, og så bare lade resten være kulhydrater. Præcis. Og så er det klart, at hvis man ligesom tænker tilbage på, for dem af, der har fulgt med i podcasten episode 12 med Morten Elsø, hvor vi taler om, hvorfor slankekur ikke virker, og hvad man skal gøre i stedet, så er det jo at sige, at hvis du rigtig godt kan lide at spise low carb, high fat, eller keto, eller you name it, en eller anden diæt, så kan du jo også sagtens gøre det. Det er bare ikke bedre end alt muligt andet. Nej, men hvis din præference er det, så kan du godt gøre det, ligesom du kan spise 2 gange om dagen og 6 gange om dagen. Ja. Der er selvfølgelig nogle ting, som peger på, at det er en fordel at få fordelt proteinindtaget lidt, men det er nogle små procenter. Jeg tror også, at ligegyldig tilgang, jeg har ikke nogen tilgang, det er faktisk det, jeg prøver at vise folk. Jeg er faktisk ret ligeglad. Så kan jeg altid sige, vil du optimere noget? Hvis der er en klient, som bare vil godt tænke sig, hvordan kan jeg nørde lidt mere, så forklarer jeg dem det. Men om det er keto, om det er low carb, high fat, eller den er high carb, low fat, jamen det er alt sammen en vej til at komme til de kalorier, du prøver. Ja. Og proteiner måske. Og så måske i virkeligheden netop se mere på, hvad kan jeg vedholde på lang sigt, men en ting, jeg føler også nogle gange bliver glemt af det der, hvad betyder det så for min performance? Altså, fordi hvis det betyder, at du træner dårligere, at du ikke får nok kulhydrat, så spis nu nogle flere kulhydrat. Altså sådan, du gør ikke noget magisk. Ikke? Men hvis du træner bedre, fordi du har fået det, så er det jo en god ting. Eller hvis det påvirker din søvn, så igen det der med, ikke nødvendigvis altid være så optaget af de små detaljer, men se på, hvad betyder de for, for helheden. Der i ligger der jo i hvert fald noget. Tag en lille smule om det der med halv styrkeløft, halv hypertrofi, naturlig bodybuilding, powerbuilding er der jo nogen, der kalder det. Ja. Hvad er dine tanker ligesom, om det der med at kombinere noget styrke, noget muskelmasse træning? Hvis vi skal snakke motivationsmæssigt, så er det fordi, det kan være det, som der kan motivere dig til, at du kan se fremskridt på din træning. Typisk i de lavere rep ranges vil du nemmere kunne se, jamen flytter jeg mig, hvad er mit max, hvad er min 2RM, 3RM osv. Det er nemmere at track det, end at stige på din 10RM. Det går bare nas. Det er bare det tager lang tid, ikke? Så der er motiverende faktorer. Det er en måde, du kan med jævne mellemrum teste, hvor er jeg? Flytter jeg mig? Dernæst så tror jeg på, jeg kan godt lide at lære folk at bygge deres træning op omkring de tre store løft. Især fordi, at de er så vigtige. Der er så mange muskler involveret, f.eks. squat og dødløft og bænkpres. Og jeg praktisk min bodybuilder faktisk skal være løgn behandler jeg som styrkeløfter. Så hvis jeg har en bodybuilder, som måske er svag i bunden af hans squat, han er svært ved at holde positionen, han vælter måske forover, jamen det kan være, at jeg giver ham good mornings på for at accessory hans squat, ikke for at give ham mere røv. Det kan være, at jeg giver ham pause squat for at lære ham, at han skal holde sig tight i bunden, at han ikke vælter forover, han ikke bouncer i knælet, at han rent faktisk skal holde position og trykke op. Bænkpressen, det kan være, at han er svag i bunden, det kan være, at han er svag i toppen. Så jeg rent faktisk behandler hans A-løft som værende
målet at blive god til, og så accessorien er bygget op omkring det, og så accessorien efterfølgende er hypertrofibaseret. Ja, og så mere weak point ud fra symmetri. For symmetrien, ja. Og så videre. Men det giver jo meget god mening, og jeg vil også antage, selvom det er en grov generalisering, mm-hmm. at meget ofte de svagheder, man har i løftet teknisk, afspejler sig yes. i, hvordan man ser ud. For eksempel, ballerne, eller, jeg skulle lige ja. Så sige for dig, det er nok sjældent, du har lockout-problemer. Præcis, ja, ja. Fordi du har en stor, fed, lækker røv. Nå, men altså, du ved... Det, var faktisk, det kunne være godt ro. Skal du forestille dig sådan en pige, der kommer gående med en flot nose? Ja, ja. Du har ikke lockout-problemer. Nej, nej, jeg kan godt se på dig. Jamen, mener, jeg tror, der er, det tror jeg godt, man kan tillade sig at sige. Det er der nok en god sammenhæng i løbet. Så det synes jeg lyder som en meget fornuftig tanke. Mm. Og vender jo lidt tilbage til det, vi sagde med, at blive gradvist stærkere i relevante rib ranges. Ja, præcis. Og det vil jo selvfølgelig, hvis man har problemer i bunden, gøre forskel, at man bliver stærkere der, hvor man er svagest. Ja. Fordi det afspejler sig i fysikken, som du selv ja. Siger. Det, og, ja, og det er faktisk noget, som jeg virkelig har set. Det ved du sikkert også med dødløft. At folk, der er rigtig, rigtig meget balledominante, det er altid det der med at få den fra gulvet. Det er altid, fordi de lockouten, den spiller altid, men det der med, i hvert fald hvis det er en sumo, som er langsomt fra gulvet, det der med at trykke gulvet væk, det er næsten, jeg ser det altid problemet. Altid problemet. Så der synes jeg for eksempel sådan som deficit dødløft. Og få dem ind, hvor vi kan arbejde på bunden, ikke? Eller de der halve, hvor du bare kører den range of motion. Jeg synes også, det er sjovt at programmere. Mm. Jeg synes, det er langt sjovere at programmere ud fra de tre store løft og optimere dem. Fordi en ting er, jeg kan godt lide at nørde, men en anden ting er også, at klienten kan måle det. For de kan ja. Ikke se spejlet, fordi det går langsomt. Men de kan jo mærke, at min squat er blevet stærkere, efter vi introducerede. Ja, fordi det er jo det, jeg har været tiltrukket af i styrkeløft, ikke? Det er ekstremt målbart. Mm, det er helt målbart. Kigge på tallet, ikke? Hvad kan du løfte? Mm. Mange reps. Ja. Styrkeløft helst ikke så mange, ikke? Men mange kilo var det, ikke? Ja. Og det er jo nok en god ting at så have med, også når målet er hypertrofien. Det synes jeg giver god mening. Og på den måde bliver det jo relationen mellem styrke og muskelmasse alligevel relevant, ikke? Ja. Generelt kan man jo sige, at begge veje er der jo noget med... at både det med at blive stærkere fortæller noget om muskelmasse, men også det her med muskelmasse fortæller jo også noget om potentiale til præcis. At blive stærkere. Så ja. det er jo en vekselvirkning. Men også noget, som du måske også kan genkende til. Du ser også en vis form for kvalitet i fysikker, som kan løfte tungt. Jeg ser nogle gange det der med, at man kan bare se typisk, det er det der caveman, gode traps, gode baller, der er en stærk ryg, gode quads typisk. Det er det der med at være god til at squat tungt, eller god til at dødløfte. Det er sådan, det kan du bare ikke, hvis du er helt ranglet, og du ikke har en eller anden form for core. Altså den her overall bundniveau, der bare spiller. Det er stærk ud. Ja, det giver altså et eller andet, men det er også, man kan også se essensen af styrkeløft, for det kan være en som dig, som aldrig har lavet, du har sikkert ikke lavet helt så meget hypertrofiarbejde, som jeg for eksempel har lavet, men du har alligevel en brystkasse, du har alligevel altså baller og ryg og så videre, ikke? Nu, ja. Det er helt sådan rørt. Men det har du. Og så kan man sige, det kunne være, der skulle lidt mere fokus på din brachioradialis. Jeg synes måske, vi skal gå videre til næste. Lidt mere push down, ikke? Ja. Men okay, det kan være, at vi skal have gang i noget program til det. Det næste projekt. Ja. Ja. Lad os runde stille og roligt af ved at se en lille smule på bagsiden af naturlig bodybuilding, og måske nogle af de typiske misforståelser, du ser, som vi ikke allerede har snakket om. Ja. Noget med bagsiden, vi har talt lidt om det her med at give afkald på nogle ting i livet, i hvert fald når man er på diæt, og noget med det her med, at det kan være meget hårdt. Ja, altså jeg tror, noget som også er sådan et ømt emne for mig, det er, at jeg har altid været meget, meget fokuseret. Shit, jeg tror, jeg har 5 forhold, hvor det er ikke gået, fordi jeg er så fokuseret på min bodybuilding. Det er bare ærligt snak. Fordi jeg har fundet sammen med folk, der siger, at han træner meget, men okay, han træner virkelig meget. Og det er vitterligt kl. 11 om aftenen, fredag aften, hvis han ikke har trænet, så tager han afsted. Men jeg har også altid gjort det klart for folk, jeg har samlet, at sådan er jeg. Det går mig glad. Men man giver afkald på rigtig meget. Og det har også gjort, at jeg skulle give afkald på rigtig meget i forhold til min familie. Fordi jeg bruger meget tid på det, og går meget efter mit mål. Og der er ting, hvor man så kan sidde og tænke, shit, var det det værd, ikke? For eksempel min mor, jeg kunne måske have brugt mere tid sammen med hende. Mm. Som desværre ikke har med i dag. Men, og de der ting, det er jo det, jeg fortryder ingenting overhovedet, ikke? Men man skal bare vide, at det kræver så meget disciplin. Og man bliver helt opslugt i den der disciplin. Og når man kommer ud på den anden side, en gang man bliver åbnet op, så er sådan, hold kæft, jeg har virkelig nedprioriteret rigtig, rigtig mange ting. For det her, hvor du står og kigger dig selv i et spejl og løfter en jernstang. For at få større bud. Ja, det begynder at blive sådan lidt, hold op, er det godt nok så vigtigt for dig?
Men jeg tror på, at hvis man vil noget ekstraordinært, så bliver man også nødt til at lægge en ekstraordinær indsats. Og det ved man også. Det ved du selv. Ja, helt klart. Jamen altså, man kan ikke begge dele. Nej. Er der noget, du ville have gjort anderledes, når du ser tilbage på det, i forhold til nogle af de afkald, du har lavet? Det ville jeg faktisk ikke. Fordi jeg kan huske, at jeg havde en kæreste derover. Og dengang, der kunne jeg finde på at træne klokken altså 4 om morgenen, før jeg skulle i skole. For så have tid til at være sammen hende om aftenen. Så jeg føler, at jeg har gjort, hvad jeg kan. Altså sådan virkelig, men jeg ville måske før i tiden, hvis jeg nu vidste det, jeg vidste nu. Jamen det er det, men det du ved nu. 100%, fordi jeg startede også ud med 5-split. Og jeg startede ud med... Og jeg tænker mere i forhold til afkaldene. Du tænker mere i forhold til afkaldene, ja, okay. I første omgang. I første omgang. Jeg tror jeg har i hvert fald kommet til at misse rigtig mange ting. Det kan være sociale arrangementer, det kan være at gå i byen og drikke. Jeg fik hurtigt det image, når det er Daniel, der er ham, der træner. Og jeg tror, man sætter sig selv lidt i en boks, når man går så meget op i det her. Der vil jeg så sige det her med FFH og macros og så videre. Man kan være ret fleksibel. Det er mere ja, men det er den der ting. Og så giver man også afkald på... hvis du vælger at bruge sociale medier, og du vælger at dele din rejse, så vil der altid være kritikere. Og der vil altid være folk, som en ting er, du skal leve op til en eller anden forventning måske på sociale medier, men noget andet er også, at der vil også ligegyldigt, hvor godt du gør det, og hvor god din intention er, så vil altid være folk, som det eneste, de ser, det er kæft i røvhul, eller ja. Han er ikke naturlig, om det er, han tager det videre, ikke? Så man skal også give afkald på, man kommer i hvert fald ikke give afkald, man kommer i hvert fald til at se nogle rigtig grimme sider, som kan være folk, som ikke tror på det, man går ind på. Sådan er det nok med alting. Det er også folk, der tjener mange penge. Det kan også være, så er der folk, der siger, ja, det fortjener han ikke. Han har bare fået hovedrøv. Og der er mange ting. Så når man opnår et eller andet, der er bare det mindste form for ekstraordinært, så vil der altid være nogen rundt i røven. Og det er bagsiden af medaljen, fordi som naturlig bodybuilder, der er det ikke normalt, at man bliver ret stor. Og hvis man så gør det, så kan jeg bare sige, at jamen, så vil man få nogle hug. Fordi det er uden for normalen. Det er en lidt jantelov-problematik, kunne man sige. Ja, helt vildt. Jeg var i Venice Beach på et tidspunkt, jeg var i ferie i LA. Der trådte jeg ind, at der var ligesom, der var bare ingen jantelov. Det er et fantastisk sted, fordi der er også mange træls ting. Men jeg kan godt lide det der med, at alle er bare sådan... Det kan godt være, de overfladiske, det er de nok nok. Men det der med, at man bare er glad på hinandens vegne, for at man træner og stærk. Det er vildt fedt. Så mere man bliver imponeret, end man bliver... jaloux, ja, man skal sige. Det var så fedt at opleve det der med, at folk var sådan, man, you look good, hvor man sådan tænkte, wow, det er aldrig nogen, der vil sige til mig, at han ikke kendte mig. Altså i Danmark, det er, man har sådan en jantelovs ting. Det tror jeg, men ja, det er så, hvad det er. Hvad med i de mere konkrete ting, nu kom du lidt selv ind på det i forhold til høje splits og sådan noget, typiske misforståelser, som man ser generelt i træning, har talt lidt om det i nogle andre episoder. Det er jo det her med, at høje splitprogrammer, at træne kun for pumpet, at man skal gå helt til fail, eller man skal overraske sine muskler. Ja. Er der nogen sådan... Fortryder, eller... Enten som du selv kan se tilbage på, du har lavet, eller som du ser hos klienter, for eksempel. Ja, jeg ser rigtig meget... ikke så meget det med pumpet. Det er sådan, hvis du drikker nok vand, får nok kulder, eller får noget salt, så skal du nok få et godt pump. Næsten ligegyldigt, hvad du gør. Medmindre du ingen muskelmasse har overhovedet. Men jeg tror, der er meget det her med, hvornår træner man hårdt? Jeg har en idé om, at det der med at træne hårdt, det er vejen til succes. Hvor er det hårdt? Hvad betyder det? Er det at træne smart over lang tid? Det er måske egentlig at træne hårdt. Eller er det, at vi har et set tight race, hvor vi kører 100 reps, hvor vi bare kører fuld smadret på? Det er sådan lidt svært, og jeg tror, jeg kan i hvert fald se ved rigtig mange, at fokuset er måske nogle gange det forkerte sted. Fokuset kunne have været på at blive god til det, jeg laver nu, frem for at finde den her gyldne side race, som er vinklet på den måde, så du får den spidseste skulder på scenen. Ikke? Altså, der tror jeg, at min fokus kan være the basics. Det ved jeg også, du går ind for. Men, og det er bare ikke sexet. Og når det ikke er sexet, ja, så får du så mange likes på Instagram, når du poster. Nu bankpresser du. Min teknik stinker stadigvæk, men jeg prøver da. Altså, det giver ikke noget i forhold til den her lækre brystøvelse, hvor du squeezer. Men jeg synes da alligevel, du har fået opbygget noget omkring den her jagt på forbedring. At så prøver du at gøre det her med din kost, og du har det her fokus teknisk, og nu prøver du på at blive stærkere. Og det føler alligevel sådan, det kan jo godt være, det er, fordi jeg selv også læser det ind i det, som jeg ser. Ikke? Ja. Altså sådan, at på en måde, du i tale sætter jo meget processen. Altså vejen derhen, og ikke så nødvendigvis så meget resultatet kun. Ikke? Ja.
Og det samme med mange af de ting, du deler med klienterne, ikke? Det er jo på en måde rejsen derhen, det er den relation, synes jeg også mange kommenterer på, på dine ting, det der med, det ser ud som om, du har en god relation med dine klienter, ja, altså sådan, på de der ting, ikke? Altså, ja. Sådan, og det er jo rejsen derhen. Mm. Og man kan jo sige, det er jo nærmest uundgåeligt at få gode resultater, hvis man gør sådan. Ja. Altså sådan. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Selvfølgelig kommer man til det, når man jo derigennem holder af træning og træner, går og hårdt og så videre. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Ja, det er glad for, du siger. Ja, det er rigtigt. Det er godt noget. Og vi har talt en lille smule om det andet, du havde sagt, ikke? Det var det der med teknik i øvelser, altså sådan det her med, jamen tænk over, hvad er det egentlig for en muskel, vi gerne vil ramme her, og så lav øvelsen på en måde, hvor det faktisk er det, du træner. Ja, ja, helt altså basic. Sådan, ja, ja, præcis. Ja. Og det kan jo godt lyde meget basalt, men det er jo virkelig et sted, og det har jeg sgu også prøvet mange gange, selvom jeg jo ikke primært arbejder med folk, der gerne vil have større muskler, at folk udfører en øvelse, hvor de enten siger, jeg vil rigtig gerne have fokus på mit forlår, eller jeg har så ondt i mit knæ, og så udfører de det på en måde, hvor at det netop giver det, de ikke vil have. Ja, strimhus, sådan, ikke altså sådan, det kan vi nok meget hurtigt lige ændre. Ja, præcis. Hvis det lige gjorde sådan her, ikke? Og det der med, det behøver ikke altid være så annonceret. Ja, det synes jeg også. Og så, hvis vi skal snakke træning, og nu ved jeg ikke, om der er vi måske lidt forskellige, jeg ved ikke, men jeg kan godt lide. Der er en bodybuilder, som jeg synes er fantastisk, som også er helt krullet op til begge ører. Det har han ikke lagt skjul på, men det er Dorian Yates. Mm-hmm. Det er godt kunne lide Dorian Yates, for jeg synes, han var super inspirerende. Det var, han var så metodisk med alting. Han skrev alting ned. Kost, træning, søvn. Og hans træning handlede meget om simplicitet. Og det er det her high intensity training. Og det, som man kan tage med for det, det var, hold kæft, hvor fik han mange skader. Det var en ting. Men noget andet var kvaliteten af det arbejde, han lavede. I stedet for at tage 4 sæt af et eller andet, så valgte han at sige, okay, men det handler ikke om, hvor meget kan jeg tage, inden jeg falder om. Det handler om, hvor god kvalitet kan jeg have i hver eneste gentagelse, i hvert sæt, i hver workout. Og kan jeg forbedre det i næste workout. Så i stedet for, liv du er et sted, hvor jeg synes ikke, mit bryst vokser. Okay, i stedet for at bare sige, så må jeg køre mere bryst, så tænker jeg over, hvordan kører jeg bryst? Kan jeg effektivisere det, jeg gør i forvejen? Er det måske løsningen at køre 20 sæt? Måske ikke. Det kan være, at jeg skal prøve at sige, nu har jeg kun et sæt. Jeg har kun et sæt. Nu får jeg mest muligt ud af det her sæt. Det handler om tempo, det handler om teknik, det handler om fokus på ikke at skyde skuldrene frem og alle de her ting. Så simpelthen at tage træning og simplificere det og sige, okay, det handler ikke om at træne 3 timer, det handler om, kan jeg få mest muligt ud af en workout på en halv time, så er jeg faktisk i mål. Fordi det bliver det der mere bedre. Og det bliver det der med, at det skal være det fancy. Og jeg kan virkelig godt lide, og jeg havde en workout med en klient, som hedder Asbjørn. Han er 3,5 år. Han har et benprogram. Så siger jeg til ham, i dag skal du træne dit program. Men vi tager kun et sæt. Så hvad med volumen? Jeg har jo uddannet ham. Hvad med alt det her? Så jeg, jamen det er ikke det, det handler om i dag. I dag handler det om, jeg skal bare se, hvor du er mentalt. Og din evne til at sige, okay, nu har jeg et forsøg til virkelig at give mig alt, hvad jeg har. Men ikke bare jord og smadre og så videre. Under kontrol og få mest muligt ud af alting, jeg laver. Og så endte vi jo med nogle øvelser også at tage 2 sæt, fordi okay, vi skal lige lidt mere volumen. Men hans kvalitet af det, han lavede, var så meget bedre. Så det er mit bedste råd til folk, der har tænkt sig at træne i 10 år. Hvis du stiger 10 sæt om ugen, så kommer du godt nok til at køre højt volumen om 10 år. Jeg kommer til at tage lang tid. Det er lang træning. Ja, så effektiviser den volumen, du laver foran. Hvis du plejer at få 60% ud af din bend over row, se om du kan køre med samme kilo, men bare få 65% ud af den næste gang. Så højne kvaliteten. Ja. Højne kvaliteten. Så er der mål. Ja. Jeg kunne tænke mig at høre en lille smule mere om, hvor folk kan finde mere om dig, men først så skal vi lige have et sidste spørgsmål fra Instagram, som er, hvilken størrelse BH bruger du? Okay. Ja, jo, jeg har... Jeg tror, det er, fordi jeg havde delt det der billede, hvor man virkelig kan se... Jeg så godt, jeg tænkte, åh nej, åh nej. Kanonerne. Som var ude. Det var nok min fejl. Ved du hvad, det var sjovt, dengang jeg blev 18. Der holdt de surprise party for mig hjemme hos mine forældre. Og der er mine gymnasiekammerater. De havde faktisk købt en BH til mig, jeg skulle tage på foran alle mennesker. No shit. Ja, så var det jo ikke helt. Så det var faktisk ikke. Jeg tror, det var en C. Jeg tror, det voksede lidt, siden dengang. Åh, shit. Hvor kan folk finde mere om dig? Jamen det kan de på Instagram, som hedder Daniel Risgaard. Mm-hmm. Bare ud i et. Og så har jeg en, altså bare ud i et, ja. Og så har jeg en hjemmeside, som hedder renfitness.dk. Den er dog under opbygning, så den ser lidt old school ud lige nu. Men der kommer nyt. Men der kommer noget lidt derfra. Ja. Det er så fint. Ja, og så ellers så ja, kan man kontakte mig. Jeg laver personlig træning i København og Jylland faktisk. Jeg har en gang imellem i Randers, i det mørke Randers. Der er jeg i det, der hedder fitnessstudiet, og når jeg er i København, så er jeg i Norse CrossFit.
Så forresten er det fedt. Har du været derude? Nu? Nej, jeg ikke været derude. Rigtig fedt. Det er virkelig nogle gode gutter. Det er fedt at komme ind, og man sådan føler man sådan en del af en familie. Så. Det kan det er jo meget det, som de mindre centre kan. Altså ja, det, de store kæder. Ja, er du sindssyg, men jeg synes virkelig, det er faktisk derfor, jeg valgte det. Det var ikke så meget, fordi beliggenheden er lidt langt ude i byen. Men det er ude på Østerbro, ude ved Nordhavn. Ja, ude ved Nordhavn, så det er lidt langt, men det er bare stemningen. Og, du ved, når jeg møder op, så har Mark Jespersen lavet kaffe til mig. Fedt. Altså, det er sådan, ja, det er stærkt. Fedt. Ja. Det er noget, der kan noget. Ja. Cool. Jamen, tak fordi du ville komme. Selv tak. Det var fedt at være en del af. Og lige prøve. Lige at prøve. Ja. Og til dig, kære lytter eller seer på YouTube, så vil jeg sige tak, fordi du har lyttet med eller set med. Og hvis du lytter med på iTunes, vil jeg sætte pris på en anmeldelse, som hjælper med at få podcasten længere ud. Og hvis du ser med på YouTube, så kast en kommentar herunder, så skal vi besvare derfra.